أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وينفعنا بما علمتنا وزدنا من فضلك علما وتعليما إنك على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم. Vi er i gang med vores lille forløb, hvor vi snakker lidt omkring islamiske aspekter af økonomi. Og bare for at lave en kort opsummering af noget af det, vi snakkede om sidst, så snakkede vi meget overordnet om, hvordan den islamiske vinkel er på nogle ting omkring økonomi. Og vi snakkede lidt omkring, hvilke ting man skal lægge vægt på, og hvilke ting man skal holde sig fra. Hvor vi for eksempel kom ind på, at nogle overordnede principper, såsom at, som der står her, profit er ikke haram. Nogle mennesker ender med at tro, at fordi rente er haram, jamen, så er det fordi det er profit, der i virkeligheden er haram. Så er det profit, man ikke må få. Man må gerne få profit. Man må bare ikke få profit på en forkert måde. Det er sådan set det, det handler om. Så findes der også en teori om, at nogen får en idé om, at islam siger, at alle skal være lige. Og alle skal være lige, forstået på den måde. Alle er lige i forhold til Allah. Alle har samme rettigheder. Alle skal behandles ens. Men alle skal ikke være lige i de penge, de har. Det er jo ikke meningen. Selvfølgelig er der forskel på folk. Nogle har fået meget, nogle har fået lidt. Og det er også en ting, der er værd at huske på. Det er ikke meningen, at alle skal have lige meget i virkeligheden. Selvfølgelig, hvis der er en, der har 100 kroner, han giver halvdelen af dem til en anden, så de begge to har 50 værd, det er fint. Det er en god ting at gøre. Men det er ikke forkert, at man har lidt mere end en anden. Det er i sig selv ikke forkert. Det er ikke et mål i sig selv, at alle skal have præcis det samme. Og så har vi også snakket lidt om, at det heller ikke har om at være rig i virkeligheden. Det er jo klart. Det er også en følge af, at man gerne vil have forskellige i forhold til hinanden. Det er bare haram at bruge pengene på en forkert måde. Det er sådan set det, der er problemet. Og det er forkert, at det er haram at få pengene på en forkert måde. Det er det, der er problemet. Hvis du nu har mange penge, alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala har velsignet dig med mange penge, det er jo ikke et problem i sig selv. Men at bruge dem forkert, det er sådan set det, der er forkert. Og så kommer en af de meget væsentlige ting omkring handel og hvordan muslimer skal interagere her. Man må ikke lyve, snyde og bedrage. Alt hvad man tilegner sig af penge ved hjælp af at lyve, snyde, bedrage eller lignende, det er ikke tilladt. Det er haram penge, man får i virkeligheden. På linje med at stjæle. Altså hvis du har løjet dig til penge, og du har stjålet penge, begge dele er ikke tilladt. Og det er ret væsentligt at være opmærksom på, ikke? Altså, at muslimernes kendetegn var engang, at de altid var ærlige, man kunne altid stole på, at det de sagde var rigtigt. Sådan er det desværre måske ikke så meget mere. Og så har jeg snakket meget om en af de andre ting, som jeg snakkede om sidst, det var, at man må ikke udnytte sin egen eller andres situation. Og det hænger sammen med nogle af de ting, som vi snakkede om også sidst, hvordan islam sigter på at forhindre skade. Man skal prøve at forhindre en monopolagtig situation. Så der skal være fri konkurrenceforhold. Man skal forhindre, at en eller anden eller nogle få kommer til at styre det hele. Så de kan begynde at skævvride markedet og tage overpris eller gøre et eller andet forkert. Og i den sammenhæng så er det vigtigt, at man ikke udnytter hverken sin egen eller andres situation. Så hvis nu man er den eneste udbyder af en eller anden årsag af et eller andet produkt, fordi man er den første på markedet, men så udnytter man det ikke ved at skrue prisen helt vildt op, så man tjener virkelig, virkelig mange penge. Det må man ikke. Og lige sådan må man heller ikke udnytte sin situation, sådan så man for eksempel er en taxachauffør, og man kan se, at der er en person, der har brækket benet for eksempel. Og så tænker man, fint nok, han har virkelig, virkelig behov for en taxa, så jeg tager lige 100 kroner ekstra fra ham. Fordi han skal nok gå med til det. Ja, det er rigtigt nok, han skal nok gå med til det, fordi han har ikke så meget andet valg, men det er forkert af dig at gøre det. Så det er også vigtigt at være opmærksom på. Og det hænger i virkeligheden sammen med det her med, at man må ikke skade andre. Det er også et vigtigt princip inden for islam. Vi skal ikke skade andre. Og en af de ting, hvor det også har indflydelse, det er for eksempel i konkurrencesituationer. Så vi har for eksempel på markedet har vi for eksempel 1, 2, 3, 4 forretninger. Lad os sige, vi har 4 forretninger, og lad os sige, at de alle sammen sælger biler. Og ofte det, der sker, det er, at forskellige typer forretninger har det med at gruppere sig omkring hinanden. Så lad os nu sige, at der er 4 forretninger her på markedet, de sælger alle sammen biler. Den ene af de her må ikke bevidst prøve på at udkonkurrere alle de andre. Han må ikke bevidst prøve på at smadre de andres forretning. Det må han ikke rent faktisk. Altså det er ikke meningen, at han skal skade alle de andre.
Altså han må gerne prøve at få kunder, det er fint nok. Han må gerne komme med et bedre produkt, det er fint nok. Han må også gerne spille inden for de markedskræfter, han nogle gange har til rådighed. Men han kan ikke begynde på, at hvis prisen, den normale prisen, den er for de biler, man har, det er 100.000. Så sænker han salgsprisen på sine biler til 50.000. Fordi han kan godt tåle et tab. Lad os sige, at han er rig, han kan godt tåle at tabe mange penge i et par måneder. Så hvad sker der, når hans biler bliver billigere, alle kunder kommer hen til ham? De her, de mister kunder, de bliver nødt til at lukke. Hvad gør han så bagefter? Han hæver prisen igen. Og nu har han udkonkurreret dem. Det her er ikke tilladt. Du må ikke bevidst prøve på at lukke de andre ned. De andre har lov til at være der i virkeligheden. Du må ikke gå efter at skade dem, du må ikke gå efter at ramme dem i virkeligheden. Det må ikke være din hensigt, og det må ikke være det, din handling skal gå ud og føre til i virkeligheden. Og det står i meget skarp kontrast til, hvis der er nogen af jer, der læser økonomi eller noget andet i den stil, det står i meget skarp kontrast til det, man egentlig lærer i dag på diverse universiteter i økonomisammenhæng. For der handler det netop om, hvordan kan jeg blandt andet ramme min konkurrent? Hvordan kan jeg vinde over, hvordan kan jeg vinde hele markedet? Hvordan kan jeg skade ham så at sige mest muligt? Og det er en unfair praksis. Fra den islamiske vinkel, så gør vi ikke sådan her. Vi går ikke efter at ramme ham. Så det er en ting, der også er værd at være opmærksom på. Og det er også en af de ting, der adskiller os som i islam fra kapitalisme. Det handler ikke bare om at maksimere profit og sin egen profit, men man skal have en fair fordeling. Og man skal prøve på at tænke sin akhlak og sin måde at være på som muslim med ind i det hele. Men på den anden side, så er vi heller ikke ligesom en ekstrem form for socialisme. Ligesom kommunister, hvor vi med tvang går ind og tvinger folk til, at du skal ikke tage så mange penge. Du skal bruge dine penge også på de fattige. Altså hvor man absolut skal, og staten griber ind for at tvinge folk til at gøre det her. Du må ikke eje så meget. Det sker heller ikke. Så man er hverken på det ene eller det andet ekstrem i virkeligheden. Som vi også snakkede om sidst, staten kan gribe ind. Staten kan gribe ind. Hvis nu priserne bliver hævet voldsomt på et eller andet produkt, der er nødvendigt. Prisen på mel stiger helt vildt, og folk skal bruge mel. Så kan staten godt gribe ind og så sige, prøv at høre her, prisen på mel er nødt til at falde. Det er blevet for dyrt, ikke? Så det er nogle af de ting. Hvad er det med det danske modul? Altså, jeg synes, at organisation er en del af de regler ja. I vores sektor. Hvad tænker du? Altså, jeg mener, den danske lov, konkurrenceloven, ja. den er meget faktisk, den ligner meget, den danske modul, den ligner meget det du har lige fortalt. Ja, der er mange ligheder mellem det, vi har i Danmark, og det som det islamiske model egentlig vil gå ind og sige. Altså, i Danmark, så går vi også ind og prøver på at bryde monopoler, for eksempel. Netop fordi man kan godt se, at det fører til skade. Ikke? Så har en virksomhed, der kan styre det hele, så kan de sætte priserne, som de har lyst til. Og der er mange ting, som det blev også spurgt om det sidst. Der er meget stort overlap i virkeligheden mellem det, vi har, den måde, vi kører tingene på i islam, og den måde, vi kører det på i mange forskellige af de her europæiske lande, for den sags skyld. Der er meget stort overlap i virkeligheden. Og så har vi en væsentlig ting her, hvor der er skrevet, usikkerhed og mangel på præcision skal undgås. Det er vigtigt. Det er hver gang man laver en aftale, så skal man prøve at aftale det så præcist og klart og tydeligt som overhovedet muligt. Enhver ting, der kan føre til usikkerheder, der kan føre til, at man ikke har præciseret tingene godt nok, det skal undgås. Jeg kommer tilbage til det lidt senere i dag, inshallah. Men det er bare væsentligt at forstå, at profeten Muhammad som har direkte forbudt det. وَنَهَا عَنْ وَيْءِ الْغَرَرِ Han har forbudt et salg, der bygger på, hvad skal man kalde, usikkerhed eller mangel på præcision. Nu her vil jeg bare lige sige kort, egentlig så vil jeg gøre det meget kort, fordi det er nogle ting, som I udmærket ved. Det er nogle muslimske dyder, vi har. Altså sådan bør vi være som muslimer. Og fordi vi bør være sådan som muslimer generelt, så er det selvfølgelig også noget, der bør skinne igennem, når det er, vi handler. Vi har en business, eller vi køber eller sælger et eller andet. Så skinner det selvfølgelig også igennem der, for sådan skal vi være som muslimer som helhed. En af dem, det er, at vi skal være troværdige. At profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagde i en hadith, han sagde, tilbagebetal tilliden til den, der betror dig. Altså, giv ham tillid tilbage. Hvis han kommer og viser dig tillid, så giv ham også tilliden tilbage. Ikke? Altså, pas på det, han for eksempel betror dig. Og læg mærke til det sidste, som der bliver sagt i den her hadith. Og snyd ikke den, der snyder dig. Wala takhun man khanak, yani. Det siger ikke så lidt omkring, hvordan vi egentlig skal være som muslimer. Snyd ikke den, der rent faktisk snyder dig. Du må ikke snyde ham. Han har snydt dig, han snød dig. Men det giver ikke dig, det berettiger ikke dig til at gå hen og så snyde ham bagefter.
Så det er, hvad profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam har sagt. En anden ting, som vi også som muslimer skal være opmærksom på, det er retfærdighed. Den kommer i Koranen, jeg er jo heller dine amanu, gunu, qawamina, bilqist. Det betyder, at I som tror, etablerer retfærdighed. Altså etablerer virkelig, virkelig retfærdighed. Det er måske bedre en måde at sige det på, men det er, hvordan det hænger sammen. I andet koranvers, så lyder det, وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمٍ عَلَىٰ أَنْ لَا تَعْدِلُوا اِعْدِلُوا هُوَ أَقْرَبُوا لِلتَّقْوَى. At lad ikke jeres fjendskab over et folk føre til, at I ikke er retfærdige over for dem. Vær retfærdige, for det tætter på taqwa. Altså det tætter på Guds frygtighed. Og det her det er rent faktisk blevet sagt til muslimerne, om at de skal være retfærdige over for mushrikun, afgudsdyrkerne. Og det var dem, der behandlede muslimerne voldsomt. Altså, de hånede dem, de nedgjorde dem, de udsatte dem for vold, tortur og alle mulige former for forfølgelse. Allah subhanahu wa ta'ala siger til muslimerne, i'dilu. Altså, vær retfærdig over for dem. Selvom I nu har fået et fjendskab til dem, skal I stadigvæk være retfærdige. Selvom de står i skarp kontrast til islam i virkeligheden og muslimer, så skal I stadig være retfærdige over for dem. Det er noget, der er værd at være opmærksom på. Og så et sidste koranvers også omkring det her, at Allah subhanahu wa ta'ala siger til os, at وَإِذَا قُلْتُمْ فَعْدِلُوا وَلَوْ كَانَ ذَا قُرْبَى. At når I siger noget, eller når I skal afgøre noget imellem folk, så vær retfærdige. Selv hvis I skal afgøre noget mellem familie. Og det er vigtigt. Altså man skal ikke lade sit eget familiebånd have en indflydelse på, at han har ret, eller han ikke har ret. Eller det der, det er rigtigt, eller det ikke er rigtigt. Og det er nogle ting, som vi i virkeligheden skal have som muslimer. Og som jeg sagde før, sådan skal vi være, det skal skinne igennem i vores måder at handle på og at drive handel på. Så skal vi overholde aftaler. Det ved vi også godt. Det er også en ting, som islam lægger vægt på, at Allah subhanahu wa ta'ala er i gang med at forklare, han er i gang med at nævne i det her koranvers, som jeg har her, nævne en masse gode forskellige træk omkring, hvem er de succesrige. Og en af dem, som Allah subhanahu wa ta'ala nævner i den her sammenhæng, det er وَالْمُوفُونَ بِأَهْدِهِمْ إِذَا أَهَدُوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. At dem, der overholder deres aftaler, når de indgår dem. Læg mærke til det, det er sådan set det, som der er vigtigt for os at forstå. Dem, der overholder deres aftaler, når de indgår dem, dem, der er tålmodige over for prøvelser og modgang, det er dem, der er de sandfærdige. Det er dem, der er de gudsfrygtige. Og profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam siger også i en hadith, at det var en anden hadith. Allah subhanahu wa ta'ala siger også i Koranen i starten af Surat al-Ma'idah, Ya ayyuhal ladhina amanu, ufu bil uqud. At I som tror, overhold jeres aftaler, overhold jeres kontrakter. Opfyld jeres kontrakter. Og så har vi en anden ting, som vi også lægger meget vægt på. Barmhjertighed og tilgivelse generelt i islam. Ar-Rahimuna yarhamuhum ar-Rahman, irhamu ahl al-ard, yarhamukum man fi s-sama. Det er en hadith fra profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At den barmhjertige er barmhjertig over for de barmhjertige. Altså Allah subhanahu wa ta'ala er barmhjertig, hvis man selv er barmhjertig. Så vær barmhjertig over for dem på jorden. Altså vi skal være barmhjertige over for andre mennesker. Og ham i himlen, Allah subhanahu wa ta'ala, han vil være barmhjertig over for jer. Yani, hvis du gør det rigtigt, så får du også noget rigtigt tilbage af Allah subhanahu wa ta'ala. Og en sidste ting, der er værd at være opmærksom på. Man skal lade sin egen ret forgå. Altså man skal ikke gå rundt og hele tiden at kræve sin egen ret. Det er også en ting, der bliver lagt vægt på i islam i virkeligheden. Okay, nogen skylder dig noget, lad det ligge. Du har ret til at gøre sådan her, okay, du kan godt lade det ligge. Det er jo ikke en dårlig ting. Selvfølgelig, man skal ikke være idiot, det nævnte jeg også sidst. Man skal ikke være idiot, man skal ikke bare lade sig blive snydt fuldstændig grotesk. Men man kan godt lade småting gå. Men det gør jo ikke noget. I virkeligheden, man lider ikke noget tab af det. Og det lyder også i en hadith af profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at han hævnede sig ikke for sin egen skyld. Men hvis Allahs grænser blev brudt, så ville han gøre det. Men han ville gøre det for Allahs skyld. Han vil ikke gå ind og kræve sin egen ret. En eller anden skyldte ham noget, okay, han skyldte ham noget. En eller anden sagde noget, okay, en eller anden sagde noget. Det er også vigtigt at være opmærksom på. Det her er nogle dyder, som vi som muslimer i det hele taget, for det første, det er sådan, vi bør være. Og hvis man ikke, hvis vi ikke er sådan, jamen, så bør vi arbejde på at prøve på at få det implementeret i vores liv. Men det, der er vigtigt, det er, at det skal helst ikke være noget, som det er, vi hører eller læser om. Og så tænker vi, det var fedt. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam var sådan her, sejt. Sahaba var sådan her, sejt. Dengang var muslimerne engang sådan her, sejt. Det var en god historie, agtigt. Det skal helst være sådan, så vi prøver at arbejde med det også.
Men der, hvor det er vigtigt, nogle af de her ting, det er, at det er især, når man handler med folk, og der er økonomiske interesser på spil, at de her ting virkelig skinner igennem. Men er man vitterligt retfærdig? Er man virkelig en, der lader være med at snyde folk? Er man virkelig en, der vil sige sandheden? Er man virkelig en, der vil lade sin egen ret forgå? Men det finder man især ud af, når man handler med, når man har nogle penge på højkant. For det er nemt at være retfærdig og være flink og sød og rar over for en, man møder i 2 timer. Men der er intet på spil imellem en. Det er forholdsvis nemt. Men det er sværere at gøre det, når man har en business og penge involveret i det. Og sådan er vi skruet sammen som mennesker. Der hvor det her det især er vigtigt, ikke også? Det er også en af de ting, jeg nævnte sidst, det er, islam er en helhed. Husk det altid også. Når vi snakker økonomi i islam, så er det en del af en samlet helhed. Hvis de her ting ikke fungerer, så fungerer den islamiske økonomi heller ikke ordentligt. Så enkelt er det. Altså hvis der konstant er ting, er huller og problemer med folk, man kan ikke stole på folk. Folk vil snyde, folk vil bedrage, folk vil gøre det ene og det andet og det tredje og det fjerde. Så kan man komme med nok så mange forskellige løsningsforslag, som er islamisk set korrekte, men man er nødt til at putte nogle lappeløsninger ind i. Fordi folk gør ikke tingene rigtigt. Så det er bare en lille detalje, men det er vigtigt for os at forstå, at det altid er en helhed. Det er altid en helhed, og det er en af grundene til, for eksempel, at vi kan ikke pege et muslimsk land ud i dag, og så sige, her er der en god islamisk forbillede for, hvordan islamisk økonomi skal virke. Fordi tingene fungerer ikke optimalt. Det gør de simpelthen ikke. Og det har ikke så meget at gøre med, at de islamiske løsninger er forkerte eller dårlige. Det er de ikke. Det har bare noget at gøre med, at folk enten ikke bruger dem korrekt, enten heller ikke bruger dem, eller så misbruger de dem. Så begynder de at finde alle mulige huller, og hvordan kan de snyde og bedrage på en eller anden måde og rave til sig. Så det er selvfølgelig ikke særlig heldigt. Nu spørgsmål til noget omkring det, som jeg har nævnt her, eller noget i virkeligheden, der var fra sidste uge. Det er der ikke. Godt. Så vil jeg lige sige nogle få ting omkring det, vi har, der hedder en haram-indtægt. Først og fremmest, vi har en hadith fra profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at han siger, at la yahillu malu imri'in muslim illa bi tibi nafsihi. At profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam har sagt, at en muslims ejendom er kun tilladt med hans velvilje. Hans velvilje, altså hvis han er tilfreds med det, hvis han er glad for det, hvis han går med til det. Altså bi tibi nafsihi, yani, det er lidt svært at oversætte helt præcist. Men det vil sige, hvis ikke det er noget, som han gerne vil, eller han synes er okay, så er det ikke halal for dig at tage det faktisk fra ham. Ja, man kan virkelig føre det her med at tage overpriser tilbage til det her. Altså hvis du har, du skal sælge en jakke, og du burde sælge jakken til 100 kroner. Det er hvad den reelt er værd. Og du så sælger den til 140 kroner. Og ham der, han køber den. Han køber den for 140 kroner. Men hvis han vidste det her, at den i virkeligheden var blevet solgt til 100 kroner, så var han aldrig gået med til det. Så du har på en måde ikke rigtig taget den fra ham med hans velvilje. Det kan godt være, at du har hans velvilje sådan sodadon, fordi han er jo gået med til kontrakten, men han vidste ikke bedre, du har faktisk udnyttet hans position. Hvis han vidste det her, så var han ikke gået med til det. Og det er også det, vi fører det tilbage til i virkeligheden, at man ikke må stjæle. Men du må ikke stjæle, fordi du tager det fra ham uden hans velvilje, uden hans accept i virkeligheden. Og vi kan selv regne en masse andre situationer ud. Men husk altid det her. La yahillu mali imrim muslim illa bi dribi nafsihi minhu. Så man kan ikke tage den, medmindre hans velvilje er med. Og så har profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam generelt lagt vægt på det her. Altså man som handlende generelt prøver på at opretholde de islamiske aspekter, den islamiske moral og etik osv. Og det er derfor profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam har sagt, at de handlende genrejses på dommedagen som syndige. Overordnet set, generelt set. Profeten Muhammad som snakker generelt her. Overordnet set, handlende de bliver genrejst på dommedagen, som om de virkelig var syndige. Yani fujjara, yani. Undtagen dem, der frygtede Allah, og de gjorde godt, og de talte sandt. Altså undtagen dem, der gjorde tingene rent faktisk korrekt. Det vil sige, det er få. Og det er fordi, at når man handler, og man har business, jamen, så kommer der interesser på spil, og det er nemt at gøre ting forkert. For at få lidt flere penge, så hopper man hurtigt i fælden, eller falder hurtigt i fælden, eller hvad skal man kalde det. Og en anden hadith siger profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at den sandfærdige, troværdige handlende, han er sammen med profeterne, de sandfærdige og martyrerne. At tajir as-saduq al-amin ma'an nabiyyin wa as-siddiqin wa ash-shuhada.
Men det er ikke så lidt, han får. Altså en handlende, der virkelig er troværdig, han gør tingene korrekt. Han er sammen med hvem? Profeter og sandfærdige. Sandfærdige, det er folk som Abu Bakr radiallahu ta'ala anhu. Dem man virkelig, virkelig kan stole på, ikke? Og martyrer. Altså han får en af de højeste statuser overhovedet i islam. Hvordan? Ved at gå ud og tjene sine penge korrekt. Han skal ikke gøre mere end det i virkeligheden. Men alene det, det er svært nok. Det er svært nok, og det er derfor, man kan få den høje status. Det er bare for at fortælle, at der bliver lagt vægt på det her i islam. Og det er derfor, vi har en masse ting, som vi i islam vil gå ind og sige, jamen hvis du får penge på den her måde, så er det haram. Og hvis du har haram penge på dig, så er det ikke din ejendom. Det faktum, at det ikke er din ejendom, jeg selv har stillet sådan her op. Lad os sige, at du har 100 kroner haram for dig, på dig, en eller anden har stjålet dem, eller hvem det så er, det er også ligegyldigt. Hvis man af en eller anden årsag har 100 kroner på sig, som er haram, så skal man slippe af med dem. Det er jo ikke ens egne penge, man skal slippe af med dem. Og måden at slippe af med dem på, det er, at hvis man ved, hvem de her 100 kroner tilhører, så sørger man for, at den person får dem. Altså hvis nu en eller anden havde stjålet 100 kroner, så må han sørge for, at de 100 kroner ryger tilbage til den, man tog dem fra. Hvis man ikke ved det, så har man stadig haram penge på sig. Men man ved bare ikke, hvor man skal gøre af dem. Så må man slippe af med dem på anden vis. Og det, man normalt siger, det er, at man skal give dem i sadaqah. Man skal give dem i velgørenhed. Give dem i velgørenhed, yani man giver dem til nogen, der har brug for penge. Men man skal gøre det uden hensigt om belønning. Man skal gøre det uden hensigt om, man får ingen belønning for det. Der er ingen belønning i at give de her penge til sadaqah. Hvorfor ikke? Fordi pengene er haram. Du skal af med dem lige meget hvad. Du må ikke engang have dem på dig. Og du kan ikke få en belønning for noget, der er haram i virkeligheden. Så du får ingen belønning for det, men du skal slippe af med pengene. Om du brændte dem, eller smed dem i skraldespanden, eller hvad du gjorde med dem, det er sådan set underordnet. I teorien. Men altså, i stedet for at du bare tilintetgør dem, så er det bedre, at du giver dem til nogen, som kan bruge dem til noget fornuftigt. Der har brug for dem. Det er sådan set derfor, man siger, giv dem i sadaqah. Giv dem i velgørende. Så det er sådan set det, der er værd at være opmærksom på omkring det her. Haram penge skal man af med for enhver pris. Okay? Så er spørgsmålet så, hvordan kan man få haram penge? Nu har jeg skrevet nogle få almindelige måder, man kunne risikere at få fat i haram penge på. Nu har jeg skrevet op her. Så en af dem, det er ved at stjæle. Hvis du stjæler, haram penge. Du har ingen ret til at have de her penge. En anden måde, det er ved at du sælger noget, som egentlig er haram. Altså du tjener penge på at gøre, udføre noget, der er haram, eller sælge noget, der er haram. Så for eksempel, hvis du sælger svinekød, eller du sælger alkohol, eller du stjæler stjålne varer, eller undskyld, du sælger stjålne varer, du laver hæleri, så det, du tjener, det er også haram. Fordi du har ikke lov til at gøre det på den her måde. Hvis du gambler, spiller lotto, eller hvad det sådan er, og det, du vinder på det gambling, det er også haram, for du må ikke gøre det. Så er der rente. Hvis du tager rente må vi heller ikke tage. Hvis du får rentepenge af en eller anden årsag, de er også haram. Dem skal du også slippe af med. De her, de er forholdsvis kendte blandt folk. De fleste mennesker ved godt, hvad det her er. Altså at stjæle noget, det er haram. At sælge haram. Altså de fleste mennesker ved godt, at de her ting er haram. Så kommer den næste. At lyve, fuske, snyde eller bedrage sig til indkomst. Det er også haram. Det er fuldstændig på linje med det andet. Altså, du får haram penge ud af det i virkeligheden. Hvis du på en eller anden måde lyver, fusker, snyder eller bedrager dig til en indkomst, så er det fuldstændig underordnet, hvordan du har løjet, og hvor meget du har løjet, og hvem du har fusket til pengene fra. Og det her, det kan være noget så simpelt, som at fake en førtidspension. Altså, du går til lægen og lader som om, du har virkelig, virkelig ondt i benet. Du har ikke ondt i benet. Så du går til lægen og siger, jeg har virkelig, virkelig ondt i benet, mit knæ er smadret, jeg kan ikke stå op. Og lægen tror på dig. Så lægen underskriver en erklæring om, ja, der er noget galt med dit ben. Hvad gør du så bagefter? Du tager den her erklæring, går hen på kommunen og siger, her, værsgo. Lægen har sagt god for, at jeg ikke kan arbejde. Og hvad siger kommunen? Jamen, det er rigtigt, det er ikke en løgn. Du kan ikke arbejde. Vi tildeler dig en førtidspension på, 7.000 kroner om måneden. Den fine check, der kommer her, 7.000 kroner om måneden, hvordan har man fået fat i den? Ved at lyve, snyde, fuske, bedrag.
Kald det, hvad du har lyst til. Du har i hvert fald ingen ret til de penge. Fordi altså, den her check, den kommer kun hvordan? Hvis du rent faktisk er uarbejdsdygtig. Og det er du rent faktisk ikke. Du har løjet dig til at være uarbejdsdygtig. I det øjeblik, du har løjet dig til det, holder os pengene ikke halal. Ja, det svarer i princippet til, du har stjålet. I princippet. Ja. Det er en ting, som altså, mange mennesker kan holde sig fint fra at stjæle. De kan også holde sig fint fra at sælge noget, der har haram. De kan også godt holde sig fint fra at lave gambling. Og de kan også godt holde sig fint fra rente. Men når det kommer til det her, så begynder det at blive svært. Af en eller anden årsag, så bliver det svært. Ja, ikke? Og vi kan snakke om alle mulige situationer. Altså, jeg kan tænke jer til alt, hvor man begynder at lyve, eller snyde, eller på den anden vis fuske, og man tjener penge på det. Man får et eller andet ud af det. Man får en gevinst på det. Jamen, det har man ingen ret til. Man har ingen ret til de penge. Så det er værd at være opmærksom på. Nej. Der er nogle fingre op. Der er en bagerst først. Nej. Du nævnte før, at de penge, man får ja. Ulovligt, dem kan man godt kigge sætter ja. Er alle retsskoler enige om det? Om alle retsskoler er enige om, at de har haram penge, man har fået, man kan give dem, ja, så er der godt, det ved jeg ikke. Jeg er ikke helt sikker på det svar. Ja. Ja. Når man giver haram penge i sadaqah, så får man ingen belønning for det. Og det vil sige, du må ikke engang have intention om at få belønning for det. For du kan ikke... Altså, det er haram, men det svarer faktisk til, at du har alkohol, og du giver det til en fattig person. Nærmest. Altså, du får ikke belønning for at give alkohol til en fattig person. Det er meningen, du skal slippe af med alkohol. Altså, nærmest. Altså, det er selvfølgelig ikke helt det samme, men det er bare for at prøve at forklare, hvorfor... Vi kan have intentionen om belønning i, når vi giver haram penge til det formål. Okay? Så det er ret vigtigt i virkeligheden. Nej. Gælder det direkte eller indirekte løgn og så videre? Så kommer spørgsmålet, om det gælder direkte og indirekte løgn. Løgn er løgn. Fører det tilbage til det, den hadith, der var her før. Profeten Muhammad som sagde, at en muslims ejendom er kun tilladt med hans velvilje. Altså, jeg behøver ikke at gøre det her præcis til en muslim. Altså, en anden persons ejendom er kun tilladt med hans velvilje. Jamen, altså, hvis han vidste, at det i virkeligheden forholdt sig anderledes, så var han ikke gået med til det. Og så kan man så selv finde ud af, hvordan man skal navigere det. Det er bare det, der er værd at være opmærksom på. Baby. Hvis man gør det der, for eksempel, og får de 7.000 ja. Kroner, og så går der et år, og så fortryder man, men man har brugt alle pengene. Ja. Skal man så... Altså... Godt. Så spørgsmålet lyder altså, hvis nu man har modtaget det her haram, det her beløb, som i virkeligheden er haram for en at modtage, og man har modtaget det i lang tid, hvad gør man så? Så søger man en økonomisk rådgiver. Ej, altså princippet vil stadigvæk være, at du har modtaget de her penge forkert, du skal slippe af med dem. Så hvis du har modtaget dem i et år, så har du samlet dig 7 gange 12, jeg ved ikke meget, hvad det bliver, men det beløb. Så i princippet skal du samle det beløb sammen og sørge for at give i sådan noget. I princippet bliver det samme. Der kan opstå detaljesituationer afhængig af, hvordan en situation er, hvordan er hvorledes. Men det kan man så henvende sig, hvis man har et konkret tilfælde, og prøve at høre, hvad gør man i det tilfælde. Nå, for godt. Med hensyn til løve, fugle, ja. Må man give penge til tiggere? Altså, det kan være børn, det kan være ældre, det kan ja. Være mænd, kvinder. Ja, godt. Så nu stiller du et meget interessant spørgsmål, så nu svarer jeg bare på den, for det synes jeg faktisk er fint nok. Hvornår må man tigge i islam? Ved I det? Hvornår er det tilladt at tigge? Når man ikke har råd til at forsørge sig dagen efter, ikke? Når man ikke har råd til at forsørge sig? En dag. Man har ikke til resten af dagen. Det er sådan, det du prøver at sige. Man har ikke til dagen. Og når jeg siger dagen, så mener du dagen, ikke også? Altså selve den her dag, du er på. Jo.
Ja. Hvad vil du sige? Ja, det kan du også godt kalde det, men det er virkelig der den her. Den her er faktisk korrekt. Det vil sige, hvis ikke du har nok til, at du kan overleve i dag, så må du tjekke. Hvis du har nok til, at du kan overleve i dag, så er det her ikke tilladt for dig. Kan I se det? Åh, undskyld. Så er det ikke tilladt for dig at tjekke. Nej, hvis du har et køleskab, en eller anden har et køleskab derhjemme, og der er mad nok til i morgen og i overmorgen, så er det rent faktisk haram for den pågældende person at tjekke. Altså decideret at tjekke og gå hen til folk og sige, prøv at høre, hjælp mig, hjælp mig, hjælp mig, hjælp mig, hjælp mig. På den der måde, sådan hvor man tjekker. Og for at det ikke skal være helt løgn, så de muslimske lærte skriver rent faktisk, at hvis du har en person, og du ved med sikkerhed, at han falder ikke under den her kategori, det vil sige, at han har rent faktisk nok til resten af dagen, så må du ikke give ham pengene. Fordi han må ikke tjekke, så du må ikke give ham de penge. I virkeligheden, okay? Det er det teoretiske tilfælde. Og så kommer det straks, at vi ser i alverdens, ikke engang muslimske lande, selv i Danmark, kan vi se, der er en masse mennesker, der går rundt, og de spørger om penge. I særdeleshed i vores muslimske lande. Det man i virkeligheden skal sige, det er, at du kan ikke vide, hvordan hans situation er. At du kender ham ikke. At du har ikke været hjemme hos ham. Du ved ikke, hvorfor han gør det, han gør. Og udgangspunktet er, at du går ud fra, at muslimer gør ting rigtigt. Så er der ingen grund til, at du, når der kommer en, der rent faktisk tigger, og du tænker med det samme, ham der, han lyver, han snyder, han bedrager, han fusker, så ham giver jeg ikke en krone. Lad hellere være med at tænke sådan, fordi i det øjeblik, at han rent faktisk har brug for det her, og du lader være med at give det, så har du lavet noget, som ikke var særlig smart. Altså det er endnu værre, kan I følge mig i det? Altså lad være med at gå ud fra det her. Men altså antag, at du kender personen, eller du ved, hvem han er med sikkerhed, så lad være med at støtte ham, fordi han må ikke. Så det, men det er ret vigtigt at være opmærksom på, at vi er helt nede på det her niveau, altså i islam. Vi er helt nede på det her niveau. Det er først der, du må tjekke. Altså der er du virkelig, virkelig, virkelig fattig. Altså der er også niveauer inden der, hvor man også er fattig. Og det betyder ikke, at du ikke må modtage kontanthjælp eller lignende ydelser. Det må du gerne. Så længe du ikke lyver, snyder eller fusker eller bedrager. Kan I se det? Så det er sådan set det, der er værd at være opmærksom på omkring. Kan jeg det? Vi må godt penge til børn. Så spørgsmålet, må vi gerne give penge til børn? Ja, i princippet, du må gerne give penge til børn. Man må altid lade tvivlen komme dem til gode. Man bør i hvert fald lade tvivlen komme den tiggende person til gode. Kan jeg finde mig i det? Så det burde bare være ens udgangspunkt. Fordi det sidste, du har lyst til, det er, at han rent faktisk havde behov for pengene, og du gav ham dem ikke. Fordi ham har du ikke lyst til at stå overfor på dommedagen. Altså, du kan meget nemmere slippe afsted ned på dommedagen, og så sige, prøv at høre, og så sige til Allah, at han tog mine penge, og han havde ikke lov til det. Han havde ikke lov til at tigge, og han tog mine penge. Det gavner kun din sag. Men det gavner i hvert fald ikke din sag, når du står foran Allah subhanahu wa ta'ala, og så siger, han kom, han spurgte mig om penge, han havde rent faktisk brug for pengene, men jeg gad ikke at give dem. Det ser ikke særlig godt ud. Så det må vi have. Så lad tvivlen komme folk til gode i den sammenhæng. Folk tigger jo ikke for sjov. Det er ikke nogen, altså det må være de færreste mennesker i hele verden, der synes det er fedt. Uanset hvad. Der er nogen, der laver business. Ja, det forstår jeg godt. Det er så det, der er problemet, ikke? Ja. Så man skal jo ikke støtte op omkring den business, men det er Allah har, hvordan man vil hit ud af det. Der har regeringerne et vist ansvar for at prøve at gribe ind i virkeligheden. Det er mest alt der, hvor man skal prøve at kigge på det. Fordi. Jeg tænker også mere, at vi måske siger her i Danmark, at vi sådan, ja. Med hensyn til dem, der står foran supermarkedet osv. Igen, din situation, du vurderer. Men nogle gange skal man også som muslim sætte sig ned og så tænke, han er ikke den anden part. Man skal også vise, hvad islam er rent faktisk. Det er også væsentligt. Man skal jo ikke vise, at vi muslimer er jordens mest nære mennesker. Vi holder på vores penge, og dig, du har ikke lov til at tjekke, så jeg giver ikke dig en krone. Det viser heller ikke nødvendigvis det allerbedste billede af islam i verden, så det er også værd at være opmærksom på. Så, nej for det. Også selvom de står med en ølflaske? For den sags skyld også, hvis de står med en ølflaske. Så der er ikke nogen, der siger til dig, at han går ud og køber øl nu her. Altså, at han drikker er en ting, men at han har brug for noget er en anden ting.
Så det er værd at være opmærksom på. Nå, for den. Fra et sikkerheds side. Ja. Hvornår er grænsen fra at spørge om hjælp om at tage at tække? Det ved jeg faktisk. Jeg er ikke sikker på, hvor grænsen vil gå. Jeg er ikke sikker. Godt. Så det er lidt omkring lyve, fuske, snyde, bedrag sig til indkomst. Samme gælder, lad os sige, du går ind og modtager kontanthjælp. Okay, en eller anden modtager kontanthjælp eller en eller anden form for ydelse, der siger, at han eller hun skal stå til rådighed for arbejdsmarkedet, og han eller hun må ikke have noget andet job ved siden af. Det er sådan set en af betingelserne for, at man kan modtage kontanthjælp. Og lad os nu sige, at den pågældende person går bagefter ud og har rent faktisk et arbejde, men han oplyser det aldrig til kommunen. Så kommunen tror, han ikke har et arbejde. Opfylder den her person betingelsen for at få den her kontanthjælp, eller hvad det så er? Det gør han ikke. Det gør han ikke, fordi han har rent faktisk et arbejde, han siger det bare ikke. Så han er rent faktisk i gang med at lyve, fuske, snyde, bedrage sig til indkomst. Kald det, hvad I har lyst til. Men betingelsen for at få kontanthjælp er A. Han opfylder ikke den betingelse, han gider bare ikke at sige det. Han er i gang med at fuske sådan noget. Det. Det er værd at være opmærksom på, Annie. Det samme gælder også, vi behøver ikke kun at tænke i de her ydelser. Det samme gælder, når en eller anden person, han står og sælger æbler. Og så står han og sælger de her æbler, og han siger, de her æbler, de giver den bedste æblejuice nogensinde, hvis du presser dem. Den bedste æblejuice. Fantastisk æblejuice, den smager godt. Alle siger, den smager godt. Den bliver rigtig god. Du får mindst, de her fire æbler, de giver dig 2 liter æblejuice. Og så tager han der hjem, og han presser dem, og der kommer bare jordens sureste æblejuice ud, og det eneste, han får, det er sådan en sølle 200 ml eller sådan noget. Den sælgeren har løjet og snydt og bedraget sig til sin indkomst. Det er også værd at være opmærksom på. Den falder også ind under her. Eller de her bananer er gode. Hvis du spiser dem, så et eller andet. Altså. Det må du ikke. Det er også værd at være opmærksom på. Når det ikke passer, når du ved, det ikke passer, vel at mærke. Altså et er, at du ikke ved det, det er en helt anden diskussion. Men hvis du ved, at du er i gang med at gøre det her, du ved, det ikke passer, du vil bare sælge det her til ham der. Men det er ikke til det. Nej. Hvad hvis man for eksempel er på dagpenge, ja, og rejser ud af landet, ja, man ikke må, ja, når man tager dagpenge? Ja. Vil det så også gå ind som en form for snyd? Det vil være det samme. Altså en eller anden person skal... Kriterierne for at få dagpenge for eksempel, det her. Hvis man ikke opfylder dette kriterie her, og modtager dem alligevel, så er man snydt. Med mindre det sker, altså man kan også godt risikere at komme til at lave en fejl. Der er forskel på en fejl og på at gøre det bevidst. Altså mange mennesker kender ikke reglerne i virkeligheden. Fordi reglerne er indviklet, tro mig, jeg ved godt, de er indviklet. Så hvis man kender reglen, og man bevidst begynder at gøre det her, ikke, så falder den her ind. Hvis man ikke gør det bevidst, så har man jo, altså så er det fordi, man ikke vidste. Så kan man jo ikke gøre for det i virkeligheden. Så går man jo hen og siger til dem, prøv at høre, jeg kommer til at gøre sådan. Lad os lige rette op på det. Når man bliver bevidst om det, selvfølgelig. Men problemet ligger i at gøre det bevidst. Det er sådan set det, der er værd at være opmærksom på. Nå. Okay, for den. Ja. Ja. Jeg ved ikke, om der er belæg for, om der skulle være forskel på at tække om mad, eller tække om penge, eller om noget som helst. Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, om der er forskel på det. Jeg ved det ikke. Nå. Ja, for det. Kan man ikke som udgangspunkt sige, at det er ulovligt, eller det er haram at få nogle penge, som ikke, altså som strider imod et lands lovgivning? Der er også mange, der mener, at man skal overholde et lands lovgivning. Nu går vi ind i en helt anden type diskussion, det er at overholde et lands lovgivning, som er en anden type diskussion. Men overordnet set, så er det korrekt. Altså, hvis du har gået med til at overholde nogle aftaler, så skal du overholde de aftaler. Det er sådan set, det falder herinde under. Altså, hvis du har gået med til en aftale, så har du gået med til en aftale. Hvis ikke du kan lide den aftale, så skal du ikke have gået med til den aftale. Det er sådan set det, det handler om. Det mener simpelthen automatisk udelukke, at man kan stjæle sig til ting. Præcis, det er lige præcis. Når der er indgået aftaler, så har man per automatik udelukket en masse ting, man ikke kan gøre. Det er rigtigt. Det er overordnet sig, men der er en lang diskussion omkring det, så det er så, hvad det er. Ja, for det. Ja. At finde penge er en helt anden diskussion. Men grundlæggende set, så vil der gælde det samme. Altså finde penge, man bør sørge for, at den retmæssige ejer får dem tilbage.
Hvis ikke man kan det, så giver man dem i velgørenhed på den retmæssige ejers vegne. Det er sådan set det. Så hvis du finder en 1000 kroner seddel, så hedder det ikke noget i lommen, jeg kan bruge den. Det er sådan set det, sådan set det, det handler om. Allahu a'lam. Nå, fortæl det. Har du spørgsmål? Jeg synes, du har en hånd op på et tidspunkt. Ja, jeg okay. Faktisk, du ved, sorte penge. Ja. Du siger det der med, at man er valgt, og at man har lavet en aftale. Ja. Hvis de fleste er også født her. Ja. Der er ikke nogen, der har lavet en aftale, som så. Altså, og vi betaler rimelig meget skat. Ja. Så det er ikke okay nogen gange at lave sorte penge? Så, det er et fint spørgsmål. Vi er i gang med at bevæge diskussionen over på noget helt andet, men for at gøre svaret nogenlunde kort, ikke også? Man kan også sige, at regeringen stjæler jo også en del. Altså, hvad de skatter? Altså, bare også der har bil. Ja. For at være ærlig, jeg nævnte lidt omkring sidst, altså skat er ikke haram, vel? I sig selv. Altså, det er ikke meningen, man skal betale. Det er ikke meningen, regeringen skal gå ind og tage skat. Men hvis den er en eller anden årsag er nødt til det, og den bruger pengene korrekt, så er der ikke noget galt for en muslim at betale skat. Det gælder selvfølgelig i et muslimsk land. Jeg ved ikke, følge mig, det er den muslimske regering. Og jeg nævnte også sidst, at der har tidligere for mange år siden, der har været masser af fatwaer, der har sagt, lad være med at betale skat. Og det har simpelthen været fordi, der har siddet en eller anden magthaver her, og han har indført en skat på et eller andet, og pengene gik udelukkende til hans private palads. Så har de muslimske lærte været inde og sige, prøv at høre, der er ikke nogen point i, at du skal prøve på at finansiere hans private palads. Fordi meningen er, at pengene skal gå til at bygge en vej eller et eller andet i den stil, og det gør han ikke. Så det skal du ikke gøre. Men det kan man ikke bare overføre til Danmark. Det er ret vigtigt. Fordi Danmark overordnet set, man bruger ikke pengene. Altså, der går nogle penge til kongefamilien, og kongefamiliens forbrug, det er rigtigt, men det er altså en lille, meget, meget lille andel af det samlede budget, der går derhen. Ikke? At det meste går til veje og sundhedsvæsen osv. Så man kan ikke sætte sig ned og så sige, at pengene bliver brugt uretfærdigt. Og så sige, at kongefamilien æder dem alle sammen. Det er meget lidt, de i virkeligheden får ud af det. Så det er en ting omkring det. Den anden ting, der er omkring det her, det er, at det har ikke noget at gøre med, hvor højt skattetrykket er. Hvis det er reelt, så er det reelt. Det er sådan, det handler om. Det er en anden ting. Og den sidste ting er, hvis ikke man kan lide at betale, jeg ved ikke, hvad er skattetrykket i Danmark, 50% eller hvad er det sådan, 60 eller hvad er det, effektiviserer det måske 70, lad det ligge. Hvis ikke man kan lide det her skattetryk, så må man tage et sted hen, hvor der ikke er sådan højt skattetryk. Det er, sådan, det er den simple forklaring i virkeligheden. Det bliver jo ikke anderledes. Ja, hvis ikke du kan lide det, så må du gøre noget andet. Så hedder det ikke, at jeg befinder mig her alligevel, og jeg modarbejder det på alverdens diverse måder. Så jeg kan ikke lide det, så går jeg et andet sted hen. Det er lidt ligesom, jeg bor et sted. Jeg kan ikke lide området. Det betyder jo ikke, at jeg begynder at punktere folks bildæk, fordi jeg ikke kan lide ham. Eller begynder at misbruge situationen på anden vis. Det betyder bare, at hvis ikke jeg kan lide det, så må jeg ikke gå min vej. I sidste ende. Det er også værd at være opmærksom på. Og så til allersidst. Det her med, at man ikke har indgået en aftale og indgået en aftale. Dem, der er født her, de har fået et pas som minimum. Formentlig, de her danske statsborgere, eller de er her på et eller andet visum. Og per definition, så ligger der i det en aftale. Det gør der, så enkelt er det. Altså en opholdstilladelse eller et pas eller lignende, det betyder, at du er kommet ind i landet, fordi du gerne vil overholde aftalerne. Det, så enkelt er det. Enhver, der vil hæve det andet, må forklare, hvorfor i alverden han eller hun gerne vil have en opholdstilladelse, eller gerne vil have et pas, men alligevel ikke vil overholde den aftale, som passet eller opholdstilladelsen rent faktisk kræver af ham. Det hænger ikke sammen. Så det er bare det. Men det er for at gøre det kort. Man kan godt diskutere det her emne i lang tid, men det er så en helt anden side af sagen. Kan man godt overføre den situation, du nævnte før, med at man godt kan slippe for at betale skat, eller man godt kan slippe for at undgå det, ja. I for eksempel lande, som er mere korrupt end Danmark? Og med hensyn til at overføre det her med at undgå at betale skat i lande, som er dybt korrupte, og det går til at finansiere en eller anden diktator, som synes, at alle pengene skal bruges på guldhaner i hans badekar eller et eller andet, så må man spørge i det pågældende land. Folk i det land, de ved bedst, hvordan deres situation er, og hvorfor den er, som den er. Så det får jeg svært ved at stå her i Danmark og udtale mig om, hvordan diverse lande er skruet sammen. Allahu a'lam. Man oplyser ikke, altså hvis du har en lejlighed i et andet land, eller hvis du sælger en vare, du ikke fortæller om alt defekt på varen, eller tilbage til det med æblerne, ja. Der
er nogle rumme i æblerne. Det undlader du bare at fortælle. Du siger bare, at varen er her, så, som vi ser. Det kan jeg komme tilbage til lidt senere, inshallah. Er det okay? Det er fint. Også bare det med oplysning, om du har en lejlighed, og du skal beskatte sig det, eller du har en forretning i udlandet, som du får penge af, men du ikke oplyser det til... Det ved jeg. Jeg ved ikke, hvad reglerne er. Jeg ved ikke, om man har oplysningspligt eller ej. Hvis man har oplysningspligt, og man ved, at man har oplysningspligt, så skal man jo også gå hen og oplyse, kan man sige. Jeg ved ikke, hvordan det er reglerne, der er skruet sammen. Det er skatteregler, jeg kender dem ikke inden for det område. Jeg vil lige nævne en næste ting. Den har vi allerede snakket om. Udnytte sin egen eller en anden situation. Hvad du sælger bevidst til overpris. Ikke? En gammel dame kommer for at sælge, købe en god telefon af dig, og du siger til hende, ja, det er ikke engang løgn. En Nokia 3210 er rigtig god, og den er topmoderne, osv., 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 og du sælger den til hende for 1000 kroner. Det er selvfølgelig at snyde og bedrage hende. Du sælger, du udnytter hendes uvidenhed i virkeligheden. Læg mærke til den her også her. Presse en anden til at sælge, eller købe, eller give noget. Det er heller ikke tilladt. Jeg kan ikke gå hen til en eller anden ven, jeg har, og så sige, prøv at høre, kan du ikke huske dengang, jeg gjorde det for dig, og det for dig, og det for dig, og det for dig. Kan du ikke sælge mig den der til en god pris? Og han har ikke lyst til at sælge den til en god pris. Altså en god pris mener jeg selvfølgelig, han har sat den til salg for 100.000, en bil. Og jeg kommer til ham og siger, prøv at høre, sælg den til mig for 80.000. Er vi ikke gode venner? Er vi ikke dit? Er vi ikke dat? Det der. Hvis han ikke har lyst til at gå med til det her, og jeg sætter pres på ham for at få ham til at gå med til det, og udnytter alt muligt, at jeg gjorde det der for dig dengang, og jeg gjorde det der for dig dengang, har der også ikke til at foretage sig det her. Det er også værd at være opmærksom på. Det foregår desværre også i meget stor stil. Så det må man heller ikke. Og så er den anden ting, vi heller ikke må sælge via religion. Og det er sådan noget som, at man stiller sig op, og så når nu man vil vise en eller anden vare, så med vilje. Hvis nu man vil vise noget tøj, og så vise hvor flot det er, så står man og siger bismillahirrahmanirrahim, mashallah, mashallah, osv. osv. Altså, man prøver at vise sin religiøsitet, eller prøver at fremhæve religionen. Prøv ligesom at styrke, prøv at se hvor godt det her er. Det er heller ikke tilladt at benytte sig af den fremgangsmåde. Gør de så? Og det gør de rigtig meget desværre. De muslimske handlende er desværre enormt gode til at gøre det her, og det er ikke særlig godt. Selvfølgelig, hvis en person gør sådan her, fordi han mener bismillahirrahmanirrahim, så det, sådan gør han altid. Fordi at, jamen, han gør det, fordi han er religiøs i det. Det er fint, det er der ikke noget galt i. Men hvis han ligesom gør det for ligesom at sige, se her, bismillah, altså, det er det, der er problemet. Han mener jo ikke noget religiøst ved det her. Han mener ikke, at han er i gang med at lave ibadah af Allah, han er bare i gang med at sælge det her. Han vil bare bruge det som et middel til at få solgt af det her. Det er ikke tilladt. Og så har jeg en til. Indkomst, man ikke har ret til, på anden vis. Ikke måske, fordi du nødvendigvis snyder og fusker og bedrager, men jo, du kan måske lægge den derind over, men det er bare for... Hvis du for eksempel har fået at vide i en ansættelseskontrakt, at de her ting må du ikke gøre, så skal du altså overholde dem. Al-muslimuna inda shurutihim, det er profeten Muhammad s.a.w. som siger en hadith, at muslimerne skal overholde deres aftaler. Hvis nu man har fået at vide på sin arbejdsplads, ingen iPhone-internetbrug. Du må ikke sidde og være på iPhone og Facebook og alt muligt andet, når du har arbejde. Det må du ikke. Det arbejdsvirksomhed, den går virkelig så hårdt ned. Der står hårdt ned på det her. Det gider den simpelthen ikke at finde sig i. Den tid, man nu bruger på alligevel at være på Facebook og så videre på sin iPhone. De penge, man tjener i det tidsrum, det er ikke halal for en. Fordi man har ikke lov til at lave det her. Det er ikke en del af ens ansættelseskontrakt. Kan I følge mig i det? Virksomheden vil ikke have det her. Og den slår ned på det. Og det er selvfølgelig forskelligt fra virksomhed til virksomhed. Der er måske mange virksomheder, der vil acceptere det her uden problemer. Det er en helt anden diskussion. Men hvis man ved, at det forholder sig sådan her, det er sådan set det, jeg vil hen til. Så må man ikke gøre det. På samme vis for eksempel, du har en virksomhed. Det er gratis telefoni. Der er gratis telefoni. Det er der som regel på de fleste virksomheder. Man kan jo ringe til alt det, man har lyst til. I arbejdsmæssige sammenhæng. Det kan være, at der er en virksomhed, der siger, prøv at høre, du må ikke ringe privat. Ikke fra vores telefoner. Hvis du vil ringe privat, brug din egen personlige telefon. Men så er det ikke tilladt for dig at gå hen og bruge deres telefon, arbejdstelefonen til det her. For de har sagt, du ikke må gøre det. Og det er også vigtigt at være opmærksom på. Lajus, det er ikke tilladt. Hvis man gør det alligevel, man har brudt sin regel, og man har brudt sin aftale. Selvfølgelig vel at mærke, hvis man ved, det er sådan her. Det er det.
Virksomheden gør sådan her, det er noget, de går ind, de virkelig styrer, de vil have, det er sådan her, og man ved, det er sådan her. Så må man ikke gøre det. Hvis man ikke ved, det er sådan her, eller virksomheden er ligeglad, så er det noget helt andet. Ikke? De fleste arbejdspladser i Danmark er forholdsvis, altså de tillader et vist niveau af, hvad man kan foretage sig. Men det er selvfølgelig forskelligt fra sted til sted, og hvordan det hænger sammen. Men det er også værd at være opmærksom på. Så det er bare nogle forskellige ting, som de sidste her måske, man er måske ikke nødvendigvis så bevidst om dem. Og de fleste mennesker ved, det er haram at stjæle. Men man kan også få haram indkomst på mange andre måder. Så man behøver ikke at gå ind og så pege fingre af en tyv for eksempel, og så sige, haha, se hvad du gør, det er forkert. Nej, fordi der findes mange andre ting, og måske lærer man selv i de andre. Og så er man faktisk ikke bedre. Og faktisk stiller man sig måske i en endnu dårligere situation. Fordi ofte, de fleste tyveknægte, de ved godt, det er forkert. Men det er måske ikke alle mennesker, der ved, at det faktisk ikke er tilladt for dig at presse andre til at sælge dig et eller andet. Som man ikke har lyst til. Det er værd at være opmærksom på. Allah subhanahu wa ta'ala. A'lam. Har I nogle spørgsmål til et eller andet? Ja, for dig. Nu spørger du om at bruge det om prisen og så videre. Ja. Hvis nu man ved prisen bør være sådan her. Hvis man nu ved en fair pris er 20.000 kroner for hvad det sådan er. Så er der heller ikke nogen grund til at prøve at presse personen ned under det her. Men vi tænker mere i land, hvor man ingen anelse har. Ja, det ved jeg godt. Så er det en helt anden diskussion. Så må du handle ud fra det, du bedst kan gøre. Så der må man prøve så godt, man kan. Ikke? Men altså, hvis man udmærket ved, prisen bare ligger her, så er der ikke nogen grund til at sige til ham, prøv at høre, kan du ikke huske det, og kan du ikke huske det, og kan du huske det, jeg har gjort for dig, og alt muligt andet, og så tvinge ham nærmest længere ned end det her. Og han har ikke lyst til det. Og det er en fair pris. Det er en rimelig pris, det her. Det er det, man ikke skal gøre. Det er vigtigt. Allah. Godt. Jeg tror, vi skal holde en lille pause, fordi det, som jeg skal gå i gang med, det er en helt anden type ting nu. Så skal vi ikke gøre det og tage en kop kaffe, hvis den er lavet, eller sådan noget, inshallah. Eller en kop te. Så vi venter lige 5-7 minutter, og så kan vi gå videre, inshallah. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, vi går i gang igen. Nu her lige om lidt, inshallah, og der er men inden vi gør det, så var der lige et spørgsmål omkring en ting, som jeg rent faktisk burde have nævnt, men som jeg ikke havde nævnt før. Det er omkring bestikkelse. Hvordan forholder islam sig til bestikkelse? Det grundlæggende udgangspunkt i islam omkring bestikkelse, det er haram at tage og give bestikkelse. Begge dele. Du må hverken tage imod bestikkelse, og du må heller ikke give bestikkelse. Og det gælder både, når det er store summer, og når det er en lille sum. Så det der vil være, jeg ved ikke, 500 rupees i Pakistan, vil være få penge for os her i Danmark, men det er stadig bestikkelse, så det må man ikke give. Men man kan nogle gange lande i den her meget absurde situation, desværre, og desværre så sker det næsten kun i vores muslimske lande. Det er, at en eller anden politimand, han stopper dig ude på gaden, og du har ikke gjort noget som helst forkert. Intet. Og han stopper dig bare. Og nu står han og generer dig. Og han vil stå og genere dig de næste 3 timer. Fordi han er i virkeligheden interesseret i, at du skal give ham noget bestikkelse, så du kan køre videre. Du kan vælge at gøre 2 ting her. Du kan vælge at køre den bedste vej, som faktisk vil være at insistere på, at lade være med at give ham bestikkelse. Altså at lade ham gøre det, han skal gøre. Altså, det er den bedste ting at gøre, fordi bestikkelsen er ikke til det i virkeligheden. Og så kan man stille sig ned og så sige, prøv at høre her, jeg skal stå her, og du skal stå og skille min bil ad, og jeg har ikke gjort noget som helst. Og du er i gang med at udsætte mig for det, du er i gang med at udsætte mig for. Ved du hvad, jeg giver dig de der 10 kroner, eller hvad det sådan er, og så gider jeg ikke mere. Så nu bruger du den faktisk for at komme ud af det problem, som du egentlig ikke skal være i. Kan I følge mig i det? I den situation får man lov til at gøre sådan. Men det er fordi, man ikke kan gøre andet. Og man har ikke gjort noget forkert. Kan I følge mig? Og du kan ikke bruge bestikkelse. Hvis du har gjort noget forkert, så kan du ikke gøre det. Så man kan ikke sige, for eksempel, altså det her det er også meget almindeligt, altså man rejser fra muslimske lande. Man må have 30 kilo med, eller hvad det sådan er, i bagage. Og du kan ikke komme og så fylde din bagage op med 50 kilo.
Nu overtræder du reglen, og du ved det udmærket godt. Du kan ikke komme med den her situation og så sige, og så bestikke flypersonale og så sige, at den er god nok. Det må du ikke. Det er ikke tilladt. Men det, der vil være tilladt, for eksempel, det vil være, at du har kun 20 kilo. Og du har kun 20 kilo. Og du ved godt, at reglen siger 30 kilo. Men flypersonale står og insisterer på dig over for dig. Jamen 20 kilo er heller ikke. Man må kun have 15. Jamen du skal betale. Du skal bare betale. Nej, du får ikke lov til at komme med. For eksempel, nej, du må ikke tage kufferten med. Vi er ligeglade. Det kan også godt ske. I den situation, så kan det godt være, at du har lov til at betale et eller andet lille beløb, og så slippe ud af problemet. Altså her har du rent faktisk ikke gjort noget forkert, og de er bare i gang med at lave vulm over for dig. De er i gang med at være dybt uretfærdige over for dig. Så der er forskel, og det er ret vigtigt at være opmærksom på. Altså der, hvor man kan slippe afsted med det rent islamisk, det er, når man er udsat for vulm, man er udsat for en stor, dyb uretfærdighed. Og det er lige præcis en selv, der bliver udsat for den. Man må heller ikke gøre det her. Altså der er en kø her på 10 mand. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 mand. Okay, der er 8 mand. Der er en kø på 8 mand. Hvis man kommer her som den 9. Så kan du ikke betale bestikkelse og så komme foran i køen. Det er ikke tilladt. Fordi alle de her, de står og venter pænt. Du kan jo ikke bare komme og give dem penge og så komme foran. Det må du ikke. Fordi du er ikke blevet udsat for uretfærdighed specifikt. Altså, der er bare kø jo. Kan I se det? Det må man ikke gøre. Så det er også værd at være opmærksom på. Men det er nogle detaljer, der fungerer i vores muslimske lande især. Her i Danmark er det ikke relevant. Altså. Vi lever ikke ind i, at hamdulillah, vi lever ikke ind i, at vi her skal give bestikkelse. Og hvordan og hvorledes det præcis vil foregå i de muslimske lande, i det konkrete tilfælde, så må man tage til det muslimske land og forhøre sig hos en, der kender samfundsforholdene dernede. Og ved, hvornår må man gøre hvad. Og hvornår er noget egentlig uretfærdigt. Det ved jeg rent faktisk ikke, nu jeg står her. Men der er nogle ting, som vil være uden tvivl uretfærdige, og der er nogle ting, som uden tvivl. Altså, der er man bare i gang med selv at udnytte systemet. Altså, så det skal man bare være opmærksom på. Godt. Det var det omkring bestikkelse. Nu er jeg lige kommet til et helt andet emne. Nemlig grundlæggende UND. Grundlæggende regler for handel i islam. For det første, så skal vi vide en ting. Det er, at vi har en... Altså, vi er inden for det emne, der hedder muamalat. Altså, generelt set islam, så... De fleste mennesker forbinder islam med det her. Ibadat, tilbedelse. Vi beder, og vi faster, vi betaler zakat, og vi tager på hajj. Det er det. Hold os. Hvis vi gør det, sådan, det er det. Så er vi gode muslimer. Det er ikke fordi, vi er dårlige muslimer, hvis vi gør det. Men der er mere. Der er det, der hedder mu'amalat. Mu'amalat, det er alt det handel og finans, eller hvad du vil kalde det. Køb og salg, leje, alle den slags ting, som vi er i gang med at snakke om lige nu, det falder ind under det, der hedder muamalat. Det er også en del af islam. Så har vi noget, der hedder ahwal shakhsiyya. Det kan vi kalde, hvad hedder sådan noget, familie. Nærmest. Det er sådan noget familieforhold. Familie og arv. Den skal måske også hænge under. Altså ægteskab, skilsmisse, børnepasning. Hvem har ansvaret for at passe børnene, hvis forældrene bliver skilt, for eksempel? Hvem skal stå for hvad? Ved en skilsmisse, hvem får hvad? Når boligen bliver delt? Hvis faren dør, hvem arver hvad? Hvordan bliver arven fordelt? Den slags ting. Det falder ind under her. Og så har vi et sidste aspekt, som jeg måske vil kalde qadra. Det er strafferet. Og det er så oftest den, som folk... Altså det strafferet, det er sådan noget som domstolen. Hvordan skal den opbygges? Hvad er et bevis? Hvornår er noget ikke et bevis? Hvornår skal man høre på vidner? Hvornår er vidnet udsagnet godt nok? Hvilken straf kan man idømme til hvad? Og når folk hører sharia, så tænker de straks den her. Sharia er ikke den her. Sharia er helt det her. Så når folk kigger på muslimske lande, og siger, at det der er ikke et muslimsk land, det er ikke et islamisk land. Så er det, fordi de kigger på den her, og så siger de, ha, folk får ikke skåret hånden af for at stjæle. Det kan ikke være et islamisk land. Altså, det er en meget, meget lille detalje, du har fat i. Det her og det her og det her er oftest meget godt i orden i langt de fleste muslimske lande. Altså, tag til Pakistan, tag til hvilket som helst, langt de fleste, mange af de her ting, kører rigtig godt efter islam. Og langt de fleste muslimske lande, især her, der kører de fuldt ud efter islam og sharia.
inden for det familie og skilsmisse og den slags ting. Så den her, det her er en detalje, og den kører på statsplan. Så det er, det er bare værd at være opmærksom på. Men vi er inden for det her felt nu. Ja. Og vi kan også godt tilføje en selv. Vi kan tilføje akhlaq. Altså opførsel. Hvordan skal vi egentlig være som mennesker? Det er også en del af sharia. Og vi kan også godt tilføje en selv. Aqida. Ja, hvad skal man tro på? Hvad tror vi på som muslimer? Alt det her, det er sharia. Kan vi ikke med det? Så altså, hvis man vil stille sig op og så sige, at jeg ved, et eller andet, hvilket som helst muslimsk land, der er ikke sharia i det muslimske land, fordi folk får ikke hugget hånden af, når de stjæler. Det udsagn er absurd. Fordi i virkeligheden burde du stille dig op og så sige, jamen folks opførsel er dybt uislamisk mange steder. Det er virkelig det, der burde være den større grund til, at det ikke var et islamisk land. Men det er der ikke nogen, der gider at sige noget om. Fordi man, en eller anden årsag har man sagt, sharia er det der. Det, jeg ved ikke hvorfor. Men det er i hvert fald ikke korrekt. Her kan I se nogle forskellige typer af kontrakter, jeg har skrevet op. Og det er bare for at sige, for at give et lille overblik over, at sharia kan være meget detaljeret. Islam kan være meget detaljeret omkring forskellige ting. Så der findes regler i islam for køb og salg. Der findes regler i islam for, hvad må du leje, hvad må du ikke leje, hvordan må du leje det. Der findes regler i islam for pant. Når du sætter noget i pant. Altså jeg har købt et eller andet, at man ligger et depositum for eksempel, at man sætter noget i pant. Man skylder en et eller andet. Der findes regler i islam for at stille garantier til rådighed. Altså en eller anden skylder mig penge. Zaid skylder mig penge. Og Amr, han er hans garant. Det vil sige, hvis Zaid ikke kan betale mig, så kan jeg tage pengene fra Amr. Det hedder kafala. Det findes der også regler for. Der findes noget, der hedder gældsoverførsel. Altså hvis folk skylder hinanden penge på kryds og tværs, kan man så, hvordan overfører man gæld til hinanden? Det kan man også godt gøre. Det hedder hawala. Der findes regler for at give en gave. Hvad må du give i gave? Det hedder hibba. Der findes regler for at låne penge. Der findes regler for at låne et objekt. Der er forskel på at låne ting ud og låne penge ud. Der findes regler for at passe på noget for hinanden. Så en gang kommer og giver mig en bil og siger, kan du lige passe på den for mig for en uge? Og jeg siger, fint nok. Så har vi lavet en form for kontrakt, hvor de er. Så findes der forlig. To parter kan have en eller anden form for uenighed om et eller andet. Så kan de indgå et forlig eller et kompromis, kald det, hvad I har lyst til. Sulh. Det er også en form for kontrakt. Der findes regler for det. Der findes regler for partnerskab. Altså hvis man ønsker at lave business. Hvad kan vi lave business om? Hvordan må vi lave den her business? Hvordan skal vi dele profitten osv.? Der findes regler for stedfortrædere. Hvis jeg kan ansætte, ikke ansætte, men en eller anden handler på mine vegne. Hvor gælder? Der findes regler for testamente. En eller anden person, inden han dør, så han skriver et testamente, der skal ske det og det og det med mine penge og ejendom osv. Efter jeg dør. Der findes regler for det. Hvor siger? Og så findes der regler for ægteskab. Hvem må man gifte sig med? Hvordan må man gifte sig? Hvor mange må man gifte sig med? Hvornår, hvordan og hvorfor? Og der kan findes, derunder kan der så findes regler for skilsmisse og så videre. Det er, som jeg sagde, børneret og diverse andre ting. Men min point med at vise det her, det er, at der er meget mere end ibadat. Der er meget mere, end vi beder 5 gange om dagen. Det er sådan set det. Altså, vi muslimer i dag, vi ved godt, vi skal bede. Om vi så beder, det er en helt anden diskussion. Men vi ved godt, det er en del af islam. Mange af de her ting har vi ingen anelse om. Vi er lykkeligt uvidende om det nærmest. Faktisk ulykkeligt uvidende. Det er en mere korrekt måde at sige det på. Ikke? Men vi ved ikke, at det findes. Og resultatet af det er, at hvis vi laver nogle kontrakter, eller køber og sælger, eller laver en lejekontrakt, eller et eller andet på en forkert måde, så er det rent faktisk også haram. Så får du også en haram indkomst. Og det er også værd at være opmærksom på. Jeg ved ikke, om I kan huske, vi havde en hadith på et tidspunkt fra Umar, hvordan han forbød folk at komme på markedet i Medina, hvis ikke de kendte reglerne for at købe og sælge. Han smed dem ud. Han sagde, du får ikke lov til at være. Hvorfor? Fordi hvis ikke personen han ved, hvordan han skal købe og sælge, jamen, så vil han lave forkerte handler, og så vil han føre til, at folk indtager haram, han indtager selv haram osv. Så det er værd at være opmærksom på, at de her ting de også findes. Når vi snakker om det her, så
bare for at give en form for hurtig indsigt i nogle af de regler, der gælder for, når vi køber og sælger noget. For grundlæggende, alt det her, det er en anden form for kontrakt. Så grundlæggende vil de foregå på samme måde. Grundlæggende. Men der kan være nogle undtagelser i de enkelte typer af kontrakter. Men hvis vi kigger på den mest almindelige kontrakt, vi lever ind i, det er en salgskontrakt eller en lejekontrakt. Så nu vil jeg lige tage udgangspunkt i en salgskontrakt, og så sige, hvornår gælder en salgskontrakt? Altså, hvornår kan man lave et gyldigt islamisk salg? Hvornår er det, du sælger, det er okay at sælge? Og det kræver, at du har to kontraktsparter. Det vil sige, du har en køber, og du har en sælger. Så der er en køber her, og der er en sælger der. Den første ting, og det lyder ret simpelt i virkeligheden, ikke? At der skal være en køber og en sælger, for at det er okay. Men det betyder i virkeligheden, altså, at du må ikke sælge til dig selv. Altså nogle gange kan man være, en eller anden kan have ansat en til at sælge noget. Ikke? Så en eller anden siger til mig, sælg lige den her iPhone på mine vegne. Og så tænker jeg, fint nok, jeg sælger den på din vegne, men jeg sælger den til mig selv. Hvis jeg det, så er jeg både køber og jeg også sælger. Det må jeg ikke være. Men hvad gælder egentlig for de her to? Altså, hvem må købe og sælge noget i islam? Det er ret simpelt i virkeligheden. Den, der må købe og sælge noget, det skal være en person, der er forstandig. Altså, han må ikke være psykisk syg, sådan, så han ikke kan forstå, hvad der er rigtigt og forkert, og hvad der gavner og skader ham. Og så skal man være nået differentieringsalderen. Og bemærk, man skal ikke være voksen. Det er sådan set det, det betyder. Der er forskel på at være voksen, og så have nået differentieringsalderen. Differentieringsalderen, sinnet dem jis. Det vil sige, at et barn er blevet så gammelt, at det kan forstå, hvad der er rigtigt og forkert. Det har en idé om, at det her er godt, det her er dårligt. Det her er fornuftigt, det her er ikke fornuftigt. Kan I følge mig? Så pointen i det her er, det er sådan set bare at sige, at hvis man sætter sin søn på 7 år til at løbe ned i Aldi og købe noget mælk, må han det rent islamisk? Ja, det må han godt. Hvorfor? Fordi når man er 7 år, så er man som regel nået en eller anden form for differentieringsalder. Kan I følge mig i det? Man siger om som regel, at den er 7 år. Men det vil selvfølgelig være lidt individuelt fra barn til barn, kan man sige. Ikke? Men hvis du sætter en 3-årig til at gå hen og købe en liter mælk, så er det måske lige overdrevet nok. Altså, en 3-årig skal bære en liter mælk, er måske et problem i sig selv. Men altså, der er nogle komplikationer i det. Kan jeg finde mig i det? Så det er sådan set det, der er væsentligt at være opmærksom på. Det her. Det er bare, at du har to kontraktsparter, der er en køber og en sælger. Begge to skal være forstandige. Og begge to skal som minimum have nået sinnet dem is. De skal have nået differentieringsalderen. Så det er sådan set det, der er værd at være opmærksom på. Nå. Ja. Det kommer an på, det du spørger om, det kommer an på, hvordan kontrakten præcis er skruet sammen. Alt andet lige, så vil det være den, der rent faktisk sælger det. Og også ham, der har bedt ham om at sælge det. Så de har egentlig begge to et ansvar for, at det foregår? Korrekt. Ja, det kan du godt sige. Det er den umiddelbare udgangspunkt, men der kan være diverse detaljer omkring, hvordan det præcis er skruet sammen. Så. Godt. Næste punkt. Uanset hvad det er, man køber og sælger, så skal der være et tilbud. Og det lyder også ret simpelt. Det vil sige, at der er ingen, der skal gå ind og sige, at jeg tilbyder et eller andet. Altså, jeg sælger et eller andet. Jeg sælger noget til 100 kroner, for eksempel. Der skal være et tilbud. Og når der er et tilbud, så skal der også være dertilhørende accept. Kan I følge mig i det? Og det vil sige, for eksempel Zaid, han står og siger, at jeg vil gerne sælge dig en kuglepen for 100 kroner. Og Ahmed står på den anden side og siger, fint, jeg har accepteret det. Det er sådan set det, det handler om. Så det er også ret simpelt i virkeligheden. Men det, der er vigtigst at være opmærksom på omkring det her med, at der skal være et tilbud med dertilhørende accept, det er, sessionen skal være den samme. Og sessionen skal være den samme, det vil sige, at jeg kan ikke for eksempel give et tilbud i dag, og så sige, jeg sælger den her kuglepen for 100 kroner. Og så går du din vej. Og så kommer du 4 dage senere, og så siger du, ja, det er en god handel, den går jeg med til nu. Altså, mit tilbud står ikke længere ved magt. Det er sådan set det, der er værd at være opmærksom på. Så det er også en lille ting, der er værd at være opmærksom på. Men i hvert fald, der skal være to personer, en der køber og sælger noget, og så skal være en tilbud og en accept. Og så kommer den, der måske er, den hvor vi måske oftest vil løbe ind i problemer. Det der sælges, lad os kalde det salgsobjektet. Det skal punkt 1, det skal være noget, der eksisterer. Du må som udgangspunkt i islam ikke sælge noget, der ikke findes. Som udgangspunkt, der er detaljer omkring det her, men du må ikke sælge noget, der ikke findes. Så jeg kan ikke sælge en enhjørning.
Okay, lad os nu sige, at jeg finder en eller anden person, der elsker prinsesseeventyr, eller hvad det er. Og så siger jeg til ham, jeg har en enhjørning til dig, jeg sælger den til dig for 20.000. Det kan jeg ikke. Det må jeg ikke. Det er et ugyldigt salg. Okay, det er et ugyldigt salg at sælge noget, der ikke eksisterer, som udgangspunkt. Okay, man må gerne lave bestillinger og så videre, der er detaljer. Man må gerne lave bestillinger på noget, der ikke eksisterer. Det er en helt anden diskussion, men som udgangspunkt, lad være med at gå rundt og selv tænke, du der rent faktisk ikke eksisterer endnu. En anden ting, der gælder, det er, at det man sælger, det skal noget, der skal være ejet. En eller anden skal eje det. Og det, jeg siger, at en eller anden skal eje det, det betyder, at jeg kan ikke sælge en spand vand fra, hvad hedder den, Øresund, det der er mellem Sjælland og, hvad hedder det, og Sverige. Jeg kan ikke sælge en spand vand fra Øresund, mens jeg står her. Okay. Jeg ejer den ikke. Der er ikke nogen, der ejer Øresund som sådan. Der er ikke nogen, der ejer vandet i Øresund som sådan. Vandet i Øresund, enhver kan gå hen og så gøre med det, som de har lyst til. Der er ikke nogen, der kommer og brokker sig over det. Så jeg kan ikke stå og sælge en spand vand fra Øresund. Fordi der er ikke nogen, der ejer den. Den findes, kan I følge mig i det? Der findes vand i Øresund, så det findes. Men det er ikke ejet. Der er ikke nogen, der ligesom har gået hen og taget det. Kan I følge mig? Så man vil kunne sælge det, hvis man tager en spand og går hen til Øresund, fylder den op med vand, så har man pludselig en spand med vand. Og så kan man sælge det. Det er fint. Om for nu er den ejet, nu har man den. Kan I følge mig i det? Det er bare værd at være opmærksom på, at du kan ikke sælge noget, som du ikke ejer. Det er en lille detalje, men den kan have nogle relevans i mange andre sammenhæng. Så det man sælger, det skal også være noget, som skal kunne leveres. Okay? Man skal være i stand til at kunne levere det, man sælger. Og det vil sige, at hvis nu man for eksempel, man har en hest, den findes, og man ejer den, men den er stukket af. Man har ingen anelse om, hvor den er henne. Og så finder man en eller anden hesteelsker, og så siger man til hesteelskeren, ved du hvad, jeg sælger dig min hest for 10.000. Det må du ikke. Fordi din hest er stukket af, du aner ikke, hvor den er henne. Du kan ikke levere den. Det er, sådan, det er en lille detalje, men det kan have relevans. Det er værd at vide, at det forholder sig sådan her. Det kan have relevans i mange andre sammenhænge. Altså det, man sælger, det skal være noget, der skal kunne leveres rent faktisk også. Jeg sælger dig min kanariefugl, der fløj ud af vinduet. Men den er væk, altså. Ja, du kan ikke levere den. Så de her ting, det er bare nogle, der er værd at være opmærksom på. Den sidste, jeg skal nok spørge, om I har nogle spørgsmål bagefter. Den sidste, det man sælger, skal have en islamisk valid værdi. Det er det, jeg har valgt at oversætte det til. Det skal være mal mutaqawwam. Mal mutaqawwam, det vil sige, at et er, at det skal have en værdi. Altså, man må kun sælge noget, der har en værdi. En værdi, det er det, som folk tillægger det. Altså, folk tillægger ting værdi. Okay? Så den her har en værdi. Kan I se det? Computeren der har en værdi. Den her pære har en værdi. En håndfuld luft har det en værdi. Ja, hvis jeg tager luft på dåse. Hvis du tager en dåse og lukker, og så der er luft ind i den her. Kan jeg sælge den luft, der er inde i dåsen? Har det en værdi for nogen som helst? Nej, altså almen set. Almen. Der kan godt være, der er en eller anden person, der synes, at det er sådan her. Ikke? Men vi skal kigge på det almen set. En håndfuld sand fra stranden. Har den værdi for nogen som helst? Altså generelt set. Ikke nogen som helst. Der kan altid være en eller anden person, som synes, at det har en værdi. Det er en helt anden diskussion. Men generelt set, det har ikke en værdi. Kan I finde mig i det? Så ting skal have en værdi, for at vi som muslimer må sælge det. Det er punkt 1. Punkt 2, men det skal ikke bare have en værdi. Det skal have en islamisk værdi. Og når jeg siger islamisk værdi, så skal det være noget, som man i islam har lov til at bruge. Lad os kalde det det. Og det vil så sige, at ting som svinekød, har det en værdi? Det har det rent faktisk. Fordi folk tillægger det værdi. Der findes masser af mennesker, der vil tillægge det en værdi. Det er rigtigt nok. Men det har ikke nogen islamisk værdi. Så vi må som muslimer ikke sælge svinekød. Hvorfor? Det har ikke en islamisk værdi. Vi må kun sælge og købe for den sags skyld de genstande, der har en islamisk valid værdi. Giver det mening? Det samme gælder for alkohol. Det har ingen islamisk valid værdi. Vi må ikke købe eller sælge eller have nogen som helst business med alkohol. Problemet er her. Det har en værdi, det er rigtigt nok. Der er en masse mennesker, der vil bruge det til alt muligt. Men islamisk set har det ingen værdi. Kan I se det?
Det samme gælder for organer. Det er derfor organhandel ikke vil være tilladt i islam. Fordi det har ikke nogen islamisk valid værdi. Kan I se det? Vi må ikke købe og sælge organer. Nej, du må ikke sælge dine nyre. Du må ikke købe en nyre. Eller en lever, eller hvad der sådan er. For det har ikke nogen islamisk valid værdi. Det må du ikke. Og det samme vil gælde for hår, for den sags skyld. Menneskehår. Altså, men det der er for den menneskelige krop, har ikke en islamisk valid værdi. Du må ikke købe og sælge dit eget hår. Det er også værd at være opmærksom på. Eller mælk. Nej, det er måske en lille detalje. Lad mælken være, lad mælken være. Der er en lille detalje omkring det, men det er noget andet, jeg tænker på. Jeg tænker på banker. Sådan nogle arme banker. Men lad det ligge. Du må rent faktisk godt sælge modermælk. Der er bare nogle andre ting, komplikationer, der opstår. Så forstår I, hvad det her det betyder? Islamisk valid værdi. Det er det, der er problemet med at sælge alkohol. Problemet med at sælge alkohol, det er, at du må ikke sælge det her. Det gælder også for kød, der ikke er halal. Det må du heller ikke. Det har ikke en islamisk værdi. Det kan bruges til en hel masse, men det er rigtigt nok. Der er en masse, der vil købe det, det er rigtigt nok. Men i islam har det ingen værdi. Det er nytteløst. Så du må ikke sælge det. Så du må ikke sælge roast beef, der ikke er halal, eller hvad det sådan er, kom ud for. Det er bare værd at være opmærksom på. Giver det mening alt det her, som jeg har sagt indtil nu? Nogle spørgsmål omkring lige præcis den her? Har I nogle spørgsmål til lige præcis det her med islamisk valid værdi? Nå, for det. Hvis man arbejder i et supermarked, så ved jeg ikke, hvad svaret er. Jeg ved det ikke. Nej. Tøj. Må man sælge og købe tøj? Altså for at være helt ærlig, nu gør vi den. Det her er en trøje, okay? Det her er en løs trøje. Lad os kalde det. Det er en meget løs trøje. Den er ikke stramt siddende. Er det tilladt at gå med en løs trøje? Det er tilladt at gå med en løs trøje. Lad os sige, at den er stramt siddende. Er det tilladt at gå med en stramt siddende trøje? Trøje. Ja. Det er, hvis man bruger den indvendigt for eksempel, så må man jo gerne have en stramsiddende trøje på. Må du have en stramsiddende trøje på derhjemme for, sammen med din ægtefælle? Det må du også gerne, så den er rent faktisk tilladt i sig selv. Så problemet er ikke med den her. Den her trøje, som er stramsiddende, det er ikke den, der har derom. Den har ikke et problem. Problemet er anvendelsen af den. Så den her den har rent faktisk en islamisk valid værdi. Kan I se det? Problemet er, hvordan folk bagefter vil bruge den, men det er folks ansvar efterfølgende. Så den vil ikke være et problem at sælge med sikkerhed. Men i modsætning til svinekødet. Svinekødet kan du som muslim ikke bruge på noget som helst tidspunkt korrekt. Du må ikke, altså dig, det har ikke nogen anvendelse. Kan I se det? Så det er sådan set det, der er problemet her. I modsætning til den her stram trøje. Nej. Der var nogle andre hænder op før. Handler det om det her islamisk valid værdi? Godt. Jeg kommer tilbage til. Hvad? Ydelser kan man bruge det samme regelsæt for det. Ydelser, ja. Ydelser, ja, det er korrekt. Prostitution vil lande her. Kan jeg se det? Prostitution, det har ikke nogen islamisk valid værdi. Det må du ikke gøre. Kan jeg følge mig i det? Eller hyre en eller anden til at lave et eller andet, der ikke er tilladt. Du ansætter en til at gå hen og tæve en eller anden sønder sammen. Okay? Du betaler en eller anden nogle penge for at tæve en eller anden sønder sammen. Det må du heller ikke. For det har ikke nogen islamisk valid værdi. Det må du ikke. Det er ikke tilladt for dig. Kan jeg se, hvordan det skruer sammen? Så hvis man ved det her, så ved man en hel masse om, hvad man må og ikke må købe og sælge i virkeligheden. Og så ved man, hvordan det rent faktisk fungerer. Noget mere til islamisk valid værdi? Nå, for det. Det er godt, at du snakker om det, ja. Måske, det med transplantationer også. Ja. Organtransplantation er tilladt. Man må gerne flytte organer rundt, men man må ikke købe og sælge dem. Det er det, der er problemet. Man må ikke købe og sælge det. I dag er det, det er måske et sort marked. Så har vi måske et sort marked for nyere og lever og alt muligt. Det er så en helt anden type diskussion. Godt. Der var nogle andre spørgsmål tidligere også, der ikke handlede om det her. Der var et, du havde på et tidspunkt. Ja. Fysisk produkt. Er det så tilladt, at jeg sætter sådan en idé?
Så nu er du i gang med at snakke om, nu har du taget fat i en helt anden type diskussion i virkeligheden. Det er at sælge ting, som er, hvad hedder sådan noget? Jeg tænker, det eksisterer ikke. Jamen, du er i gang med at sælge idéer. Ja. Må man sælge en idé? Må man sælge, det handler om copyright, for eksempel. I virkeligheden, det falder ind under der. Altså, må man sælge ting, som ikke rigtig findes-agtigt? Kan ikke-fysiske ting have en værdi, islamisk valid værdi? Det er faktisk det, der er spørgsmålet. Det overvejende svar er, at det har det. Altså, i princippet, du kan godt have en bestemt idé, og så definere den, så kan du godt tage patent på den, og så sælge den videre. Det kan man i princippet godt. Så det i princippet kunne fungere. Nå. Lige gentage, at sessionen skal være den samme i punkt 2. At sessionen skal være den samme herop, altså tilbuddet og accepten, det betyder, at der hvor tilbuddet gives, den sammenhæng skal være den samme, hvor accepten kommer i. Lad os gøre det sådan. Det vil sige, så længe vi sidder her i det her lokale, og jeg siger, Amir, jeg vil gerne sælge dig den her kuglepen for 100 kroner. Okay? Så længe vi sidder her, og du tykker på tilbuddet, så er sessionen den samme. Så har du til enhver tid mulighed for at sige, ja, jeg accepterer. Og så er jeg bundet af den her tilbud, jeg har givet dig, og så skal jeg sælge den her for 100 kroner. Kan du se det? Men lad os nu sige, at du går din vej. Lad os sige, du går din vej. Så har vi afbrudt sessionen. Og så kommer du tilbage igen, og så siger du, jeg køber den. Og så siger jeg, nej, nu er det for sent. Nu er jeg ikke længere bundet af mit. Nu står mit tilbud ikke længere ved magt. Kan I se, hvordan det fungerer? Det er et spørgsmål om, hvor længe står tilbuddet ved magt. Okay. Hvor længe står tilbuddet ved magt? Er der nogle regler for det? Der er nogle forskellige andre detaljeregler omkring det her. Jeg tænker, hvis nu, om man har lov til at afprøve varen. Det kommer jeg tilbage til. Det kommer jeg tilbage til lige om lidt. Afprøvelse af varer og så videre. Men mange gange, sådan for eksempel dansk sådan handel, ja. Så er det tit sådan, at når du giver et tilbud til en kunde, så har du måske 14 dage. Han har 14 dages returret. Jeg kommer tilbage til lige præcis det. Jeg kommer tilbage til lige om lidt. Godt. Nu skal I lige vide en helt anden ting. Når vi indgår en kontrakt, ikke også? Så kan vi lave to typer af kontrakter. Vi kan lave den, der indgås, og så har vi en type kontrakt, der aldrig bliver indgået. Så en kontrakt kan være mundakrit, og den kan være bordel. Det er virkelig sådan, det hedder. Altså en kontrakt, der er indgået, det vil sige, at der er to kontraktsparter. Der er et tilbud, der er accept, og der er et salgsobjekt. Okay, hvis de her ting findes, så har man lavet kontrakten. Og så har man rent faktisk købt eller solgt noget. Hvis der er et hul i en af de her tre, så der ikke er to kontraktsparter, men man køber eller sælger til sig selv, eller der ikke er noget tilbud eller en accept, eller det man køber eller sælger, det rent faktisk er noget, som enten ikke eksisterer, eller det har ikke nogen islamisk valid værdi, så har man aldrig nogensinde købt eller solgt noget. Man har aldrig indgået en kontrakt. Kan I se det? Så i virkeligheden, og det er faktisk sådan her, det fungerer, det er enhver person, der stiller sig op, og han sælger alkohol. Han sælger en flaske alkohol. Lad os sige, han gør det. Han har ikke indgået nogen kontrakt. Det er sådan set det, der er problemet. Han må ikke sælge det her alkohol. Så hvis der kommer en køber her og giver ham 100 kroner for alkoholen. Han har ikke indgået nogen kontrakt. Han har nu den andens 100 kroner. Uden grund. Han har dem bare. Kan I se, hvordan det fungerer? Det er det, der er problemet, men de her penge må han ikke have. For der har jeg aldrig været en kontrakt omkring det. Han skal slippe af med de her penge. Det er det, der bliver problemet omkring det her. Kan I se, hvordan det fungerer? Det samme gælder for svinekød og alle de andre ting, som der ikke har nogen islamisk valid værdi. For du sælger dem ikke. Og du må heller ikke købe dem. Det du ikke må sælge, det må du i princippet heller ikke købe og omvendt. Så det er den grundlæggende forskel. Det er vigtigt at forstå først. Der er den her grundlæggende forskel. Der er kontrakter, der kan indgås, og der er kontrakter, der i grundlæggende ikke kan indgås. Og hvis der aldrig er indgået en kontrakt, så er de penge, du får ud af det, du har, det er ikke din. Hvis det er for, kontrakten aldrig eksisteret. Nej, det er det. Altså, den, der giver penge, altså, har intention om, at jeg Nej, fordi selvom den anden har lyst til at give dig de her penge, så hedder det, at han har kun lyst til at give dig de her penge, fordi han vil lave en kontrakt med dig. Men kontrakten eksisterer ikke, så du får hans penge uden grund. Så det er det, som man vil kalde det. Nå, var der flere henop? Jeg husker det. Godt. Så skal vi vide en anden ting. Når man har indgået en kontrakt,
så kan man lave forskellige typer af kontrakter. Det er sådan set det, der er væsentligt for os at vide. Vi kan have kontrakter, altså vi kan have en salgskontrakt, hvor vi køber eller sælger noget korrekt. Det er en god kontrakt. Det er sådan, vi skal gøre alting som muslimer. Det her vil være fuldstændig halal. Jeg skal nok komme tilbage til, hvad det er. Så kan vi have kontrakter, som er facit. Altså nu har jeg valgt at oversætte det til forfejlet. Der er et eller andet grundlæggende galt med dem. Den her må du ikke lave. Jeg skal nok komme tilbage til, hvad det er for nogle eksempler på det her. Men det her, det må du ikke. Det er en kontrakt, du har lavet. Du har indgået, men du må ikke gøre det. Der er noget galt. Og så har du kontrakter, som grundlæggende er forkerte. Det må du heller ikke lave. Du har også en kontrakt, du indgår, men det du tjener på, det er haram. Og det du tjener her på, det er også haram. Men det du tjener her på, det er halal. Okay? Jeg skal nok komme tilbage til, hvad forskellen er på, hvordan og hvorledes man kan lave de her. Men det er bare vigtigt at forstå, selvom du sælger noget, og det har en islamisk valid værdi, så kan der stadig være problemer bagefter. Der er nogle flere ting, der lige skal være i orden. Okay? Godt. Nogle spørgsmål til lige det her? Fint. Så har jeg allerede... så vil jeg lige forklare jer forskellen på de her tre. Den her, som jeg sagde før, den er helt i orden. Alt, en kontrakt, der er sahih, den er korrekt. Det er, når alt er fuldstændig i orden. Du har et køber, du har et salgsobjekt, alting er fuldstændig i orden. Der er ikke noget problem. Alt er defineret korrekt. Det er sådan set det handler om. Alt er også defineret korrekt. En kontrakt, der er facit, ikke også? Det bliver den, hvis der er en eller anden form for mangel på præcision, der kan føre til uenighed. Der er uklarheder i det, man sælger. Så for eksempel, hvis jeg stiller mig op, og så siger jeg, at jeg sælger en kuglepen, eller en tusch, en tusch er måske et dårligt eksempel. Jeg sælger en bil, okay? Jeg sælger en bil til, hvem skal vi sælge den til? Hassan. Jeg sælger en bil til Hassan. Okay, jeg sælger en bil for 40.000 kroner til Hassan. Det er min bil. Og han accepterer. Okay. Hvad har jeg solgt ham? Jeg har solgt ham noget, som eksisterer. Det er noget, som jeg ejer. Jeg kan også godt levere det, for jeg har nøglerne her, for eksempel. Men hvad har jeg præcist solgt ham? Jeg siger, at der er en mangel på præcision. Jeg har bare solgt ham én bil. Jeg har ikke forklaret yderligere. Altså, en bil kan være... Altså, du kan have en Skoda. Du kan have en Toyota. Og du kan have en Mercedes. Hvad har jeg solgt? Kan I se det? Så i det øjeblik, nu køberen, han tror, at han har købt en Mercedes. Han tror, han har lavet en god handel. Han tror, han har købt en Mercedes. Og i virkeligheden har jeg solgt ham min lille Skoda. Hvad sker der, når det går op for ham, at han i virkeligheden har købt en Skoda, og han troede, det var en Mercedes? Vi får en uenighed. Vi får et problem. Vi bliver uenige om, hvad der er sket. Kan I se det? Så pointen her er, at hver gang du har nogle problemer i kontrakten, hvor der er noget, som ikke er defineret godt nok, okay, så kan der være det, der hedder facade i kontrakten. Og facaden, den er syndig. Det vil sige, du må ikke gøre det her. Du må ikke lave det her. Den her handel. Den der. Jeg kan ikke bare sælge en bil for 50.000 kroner, uden at definere yderligere, hvad er det for en bil, hvilken model er det, osv. Kan I se det? Kan I se, hvordan det fungerer? Og form? Godt. Så den er forkert, den er syndig, den her. Man må ikke gøre det. Kom om. Den sidste type, som jeg har sat op her, en makruh-kontrakt, altså en forkert kontrakt at lave, det er, at når det er, at du har lavet en kontrakt, og alt er præciseret fint nok, der er ikke noget uklarhed, men du har stadig gjort noget forkert. Og det vil sige, for eksempel, når det er, at man sælger en Skoda, og det er en Skoda Fabia, og det er årgang, 2003, okay, og alt er detaljeret på den, og man sælger den for... man sælger den for 170.000. Okay, hvis man har lidt forstand på biler, så ved man, at det her det er en fuldstændig absurd pris for en Skoda Fabia, årgang 2003. Okay, så man er i gang med at sælge noget til overpris. Man er i gang med at sælge, der er et tilbud og accept, der er to kontraktsparter, salgsobjektet eksisterer, man ejer det, det hele er defineret. Men der er stadigvæk et problem. Problemet er, at man er i gang med at sælge det til overpris.
Kan I se det? Så der kommer et aspekt udefra og går ind og siger, at det her det må du ikke gøre alligevel. Hvorfor? Så forskellen på de her to, det er, herover er der noget inde i kontrakten, der er galt. Der er noget der i kontrakten, der er salgsobjektet, prisen, der er et eller andet, der ikke er defineret godt nok. Og herover er alting defineret fint, men der er noget, du gør som køber eller sælger, der ikke er tilladt. Kan jeg se, hvad forskellen er? Begge ting er ikke tilladt. Begge ting, begge kontrakter må du ikke indgå. Okay? Så det er sådan set sådan, det fungerer. Forskellen mellem de to er, at en facit kontrakt, den er ikke gældende, den er ikke valid. Facit kontrakt kan i princippet blive valid. Den kan i princippet blive valid. Den forkerte kontrakt er ikke valid. Eller undskyld, den er valid. Ja, den er altid valid. Den er altid valid, ja. Men den facit kontrakten skal ophæves. Det skal den anden også i virkeligheden, men det er sådan en helt anden diskussion. Tom, ja. Forsikringer, går de ind under ja. Det er det korte svar på forsikringer. Vi skal nok komme til forsikringer på et tidspunkt, inshallah. Men de vil lande der, fordi problemet med en forsikring er, at du ved ikke, hvad du har købt eller solgt. Du ved ikke, hvad du får. Men lad være med at stille flere detaljespørgsmål til forsikringer lige nu, fordi det tager vi på et andet tidspunkt. Så alt, hvad der kommer uden for kontrakten, det lander her, det er syndigt, det, som er syndigt og forkert, det lander herover. Og alt, hvad der er inde i kontrakten, det lander herinde. For bare at give jer nogle eksempler på, hvad der er hvad. Hvis du har en forfejlet kontrakt, for eksempel, det er et eksempel, som jeg sagde før, salgsobjektet er ikke defineret godt nok. Jeg sælger en bil, men jeg forklarer ikke yderligere, hvad det er, jeg sælger. Prisen er ikke fastsat godt nok, for eksempel. Jeg sælger en bil til dig for omkring... Nej, ikke omkring, det er heller ikke et godt nok eksempel. Jeg sælger en bil til dig. Sådan. Jeg har ikke fortalt, hvor meget jeg sælger den for. Jeg sælger bilen til dig. Jeg har solgt bilen til dig, og du har købt den. Vi har ikke aftalt prisen. Jeg siger det. Det er facade. Det er facade. Det må man ikke. Man skal aftale prisen. Man kan ikke bare være gode venner og så sige, ja, det er fint nok. Vi finder ud af, hvad prisen er senere. Det må man ikke. Det er faktisk det, der er pointen, der er vigtigt at forstå her. Det kan godt være, at jeg har et godt forhold til Hassan, og det er okay. Jeg sælger dig den her, og han køber den. Og vi skal nok finde ud af prisen bagefter. Vi bliver ikke uenige. Men det er stadig ikke tilladt at gøre det. Men man skal altid sørge for at få defineret prisen. Man skal altid sørge for at få defineret, hvad det her er. Det samme gælder for betalingstidspunktet. Kan jeg finde mig i det? Man kan ikke sige, at jeg sælger dig en bil for 40.000 kroner, og du betaler mig dem, de 40.000 kroner, næste gang det regner. Og næste gang det regner, det kan være i morgen, det kan være min uge, det kan være om 2 måneder. Jeg er ikke til at vide, hvornår det regner. Eller du betaler mig næste gang, der bliver udskrevet valg. Men vi ved ikke, hvornår det sker. Jeg siger, det er mangel på præcision. Hver gang der er mangel på præcision, så er der et problem. Og som jeg sagde før, det kan godt være, I er gode venner. Og det vil ikke føre til problemer, men sørg for at fastsætte de her ting alligevel, fordi man må ikke gøre det. Så kommer vi til en ikke til at betænke sig, at det kan komme tilbage til bagefter. Eller man sælger noget, der vil medføre skade. Du må ikke sælge noget, der vil medføre skade. For eksempel, at jeg sælger den bjælke, der er derovre. Og så siger jeg, at jeg ejer den her bygning, og jeg sælger lige præcis den der bjælke derovre. Og så kommer der en og fjerner den. Så brætter det hele sammen. Så det må man heller ikke gøre. Så det er sådan set det, der er omkring det, der hedder facade. Ja. Ja. Når man låner noget ud, så bør man også sætte en dato. For at sørge for at betale mig tilbage den og den dato. Det vil være bedst at gøre, kan man sige. Kan du måske lige forklare mere på en forfejlet kontrakt, ja. Der er et eksempel på det? Forskellen? Det kan jeg komme til. Altså, hvis tingene er for defineret korrekt, så er den valid. Så er det jo ikke på en forfejlet kontrakt. Hvad? Jamen, hvis tingene er defineret korrekt, så er den sahih. Så er der ikke noget problem med. Jamen, det er det, jeg siger. At der er en forfejlet kontrakt, den er altid den er ikke valid. Der er nogle detaljer omkring det, og der er nogle detaljer omkring det, så det der vil lige lægge. Det, der er vigtigst for os at forstå, det er bare, at man må ikke lave den. Den kontrakt, der må gru, det vil sige, at kontrakten, du har indgået en kontrakt, du har købt og solgt noget, alt er defineret godt nok. Men der er en masse andre problemer, og det er alt det, som vi har snakket om tidligere. Okay, det er det her med, at du udnytter din egen position, du udnytter, den anden er uviden om det, du hæver salgsprisen.
det er, at du prøver på at opkøbe alt på hele markedet og prøve at få monopol over det. Det er den her slags ting. Det her, som vi sagde før, sætte den anden under pres, blande religion ind i det. De her slags ting. Så alt er i orden. Du køber, og du, det du køber, eller det du sælger, det er noget, der eksisterer, kontrakten er helt fin, alt er i orden. Men du står der og siger bismillah, bismillah, shuf, kaif, yani. Så viser, hvordan i verden den ser ud, og så videre. Ikke? Prøv at blande religion ind i det, det bliver ikke tilladt. Kan I se det? Og så er der sådan en lille detalje, som er værd at vide for os mænd. Vi må ikke handle under fredagsbøn. Man må ikke købe og sælge noget under fredagsbøn. Okay, fra adhan indtil fredagsbønnen er bedt, man må ikke købe eller sælge noget. Det er også værd at være opmærksom på. Så er det ikke der, hvor det er tidspunktet, hvor man skal begynde at gøre det slags ting. Tom om. Nogle spørgsmål til noget af det her? Nå, for det. Det der med overpriser, det, ja. Altså, der er jo udbud og efterspørgsel har vi en ting. Handelsprisen har vi, markedsprisen, den bogførte pris. Altså, hvis du sælger prisen, den fag er 170, ja. Så får du nok ikke sådan. Men sælger du 10, så får du nok sådan, hvis du snyder dig selv. Mm-hmm. Altså, jeg tænder, at sådan start fra 170 måske, så gå ned til ja. Markedsprisen, men så ind et eller andet sted, måske lidt over, måske lidt under. Du skal som muslim, du har en eller anden markedspris, der ligger her i en eller anden zone. Du skal som muslim sørge for at holde dig inden for den zone. Og det er sådan set dit ansvar. Du må ikke gå herop. Du må ikke tage overpriser. Det skal du holde dig fra for enhver pris, så at sige. Ikke? Du må gerne tage underpris, altså du må gerne sælge den endnu billigere, hvis du skulle have lyst til det. Så længe du ikke gør det med vilje for at skade konkurrenten og alt muligt andet i den stil. Altså du vil have monopol eller et eller andet mærkeligt. Det må du ikke gøre. Men lad os nu sige, at der kommer en eller anden, og han har virkelig brug for en bil, og du kan godt se, at han har tre børn, og det er synd for ham, og så videre, og du tænker, okay, fint nok, jeg sælger den billigere til dig. Det må du gerne gøre, det er der ikke noget galt i. Men du må ikke bevidst sætte dig til at så sige, sætte alt billigere, fordi så får de andre underskud, og du kan tåle underskud i længere tid, og så får du monopol på hele markedet. Det er det, du ikke må gøre. Hvorfor? Altså. Det er mere, hvordan du definerer markedet. Ja, der er altid en markedspris. Der er ikke sådan en præcis definition på, hvad det er. Det er det, som de handlende lader varen gå for. Cirka. Ja, det er sådan cirka. Men de handlende vil vide, hvad det er. Så det vil altid afhænge. Det kommer man på, hvad det er for et produkt osv. Nå. Det er i forhold til det med, at der skal være to kontrakter. Ja. Internethandel, og hvis man køber noget fra en automat. Hvis du køber noget fra en automat, så er der to parter. Fordi automaten tæller som en part. Den tæller i praksis som en, som altid står og giver et tilbud. Hvert sekund står den og giver et tilbud. Altså når du går hen og trykker på knappen, så har den givet dig et tilbud. At den her vare koster det her beløb. Så er det sådan en. Jamen det er også fint nok. Den er installeret til er også fint nok. Det vil tælle som et tilbud. Det vil tælle som et stående tilbud. Det er sådan det vil fungere. Samme gælder for internethandel. Det vil også være fint nok. Nå. Måske lidt en uddybning. Er der rent meget med blomtjene på et produkt? Ja og nej. Som jeg sagde, det sagde jeg også sidst, det kommer an på, hvad det er for et produkt, du er ved at sælge. Altså, hvis du sælger luksusbiler, som du sælger en af om året, eller sådan noget, så skal du jo op og have en fortjeneste på 200%, eller hvad det sådan er. Kan du se, hvad jeg mener? Men hvis du sælger salt, som du hele tiden sælger, så skal du ikke op og have en fortjeneste på 200% hver gang. Så det kommer meget an på, hvad det er, man har med at gøre i virkeligheden. For hvis du kun sælger en af den hele året, og det er alt, hvad du skal leve af, så skal du op og tjene et vist beløb. Ikke? Det er så, hvad det er. Det kan man ikke undgå. Så det er produktafhængigt. Godt. Nogle andre spørgsmål om noget som helst af det her? Godt. En anden ting, jeg godt kunne tænke mig at sige, men det siger jeg ikke, fordi vi har gennemgået en hel masse omkring det her. Det kan være lidt meget teknisk. Men det er noget omkring det, som der var en anden, der nævnte det før. Det her med, hvis der er en fejl på produktet, og så videre, hvad så? Og kan man aftale, at en produkt kan returneres og sådan noget. Men det kan vi lige snakke om i næste gang. Så kan jeg gøre det lidt kort. Og ellers så vil jeg næste gang gerne snakke meget om rente. Okay? Så det er i hvert fald min plan. Altså, hvad er det, der er problemet med rente? Hvorfor er rente ikke tilladt? Så findes der diverse argumenter for, at rente skulle være tilladt. Dem vil jeg også gerne lige prøve at kigge på nogle af de argumenter. Og så prøve at se det på islamiske alternativer. Og bare, det bliver lidt kort, men vi får i hvert fald gennemgået det, inshallah, der er det. Men det er i hvert fald planen for næste uge.
Så har I ellers nogle bemærkninger her til sidst? Har I ikke? Men så holder vi for i dag, inshallah. أكو في ذلك نسكة وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة